Næste stop, sidesporet med Philip André og Sarte Putzo. Fuck, man. Ja. Så? Ja. Jamen, jeg er her jo. Hej. Hej. Ja, vi skal lige i gang igen. Ja, jeg har haft en lortemorgen, så. Ja, det har jeg ikke. Jeg har faktisk haft en rigtig god morgen, og jeg har lyttet til vores podcast lidt, som jo er blevet udgivet. Og jeg har også sådan en tusse i halsen, så jeg skal lige... Det er fucking lortebegreb, det der med at have en tusse i halsen. Jamen, det har jeg ikke mere. En tusse i halsen. Hey, vil du høre så? Ja. Hov. Ah! Tekniske problemer, yeah! Men der var ikke nogen tekstproblemer. Det var bare fordi, vi har fået sådan nogle seje knapper. Og den her også. Disclaimer, yeah. Og den skal vi faktisk bruge nu. Nå? Ja. Okay, så. Ja. Disclaimer, yeah. Yes. Nå, men det er fordi, at dagens afsnit, det kommer til at handle om venskaber. Sociale relationer, om man vil. Om man vil, ja. Jeg har fucking meget delay på min. Jamen, det er der faktisk også lidt på min. Jeg har lidt lyst til, at vi ikke har det på. Jamen, så tag det af. Sådan der. Sådan der. Okay, det er meget bedre. Det er meget bedre. Vi kan sagtens høre hinanden. Ja, ellers, det klipper vi. Ja. Jamen, dagens afsnit, det kommer jo til at handle om venskaber og sociale relationer, som du siger. Så derfor vil jeg gerne komme med en... Disclaimer, yeah. Høj, det var dårligt. Ja, men... Jamen, det er fordi, at vi har jo venner, dig og mig, Philip. Ja, og vi er venner. Nå, vi har venner. Vi har venner, og vi er venner. Og vi kommer til at snakke om nogle ting, som vi måske har kunne drage fra erfaringer. Ja. Og det er ikke ting, vi måske har fra specifikke personer eller specifikke situationer. Noget af det ved jeg ikke. Jeg vil bare sige, at krænkelse kan forekomme i det her afsnit. Altså for vores venner, eller for sådan... Ja, jeg tænker, at mange kommer til at kunne relatere til det, men jeg er også... Måske nogle af vores lyttere, der er vores venner, kommer til at tænke, okay, snakker hun om mig her? Men det gør jeg ikke. Og hvis det er, så er det fordi, jeg ikke ser, at vi er venner. Men det gør man jo lidt så. Nej, ja. Jamen, det gør man. Men det er fordi... Men altså, vores venner, I skal bare lige vide, fordi det... Ja. Nej, ja. Ja, lidt videre på eget ansvar. Lidt videre på eget ansvar. Men det kan man heller ikke rigtig sige. Man kan ikke bare tage Men nu sagde jeg det. Nå, okay. Men, okay, så har hun sagt. Men hvis jeg kommer til at træde nogle af mine venner over fødderne, så skal I bare vide, jeg tror også, jeg har sagt, jeg plejer at være god til at sige, når jeg synes... Jeg er heller ikke perfekt, okay? Jeg er også fucking dårlig og fucking irriterende. Og det kan være, jeg er dobbeltmoralsk omkring nogle af de ting, jeg siger. Ja, præcis. Nogle af de her ting, som vi også kommer til at snakke om, det er jo noget, vi selv også gør. Altså, der er mange ting med mig selv, der irriterer mig. Ja. Altså. Nu snakker vi bare overall, hvad der er irriterende, og jeg er også fucking irriterende. Ja, så jeg synes bare lige, der skulle en lille disclaimer til, så der ikke er nogen, der græder efter det her afsnit. Og heller ikke dig, Philip. Nej. Jeg er fucking irriterende. Men det er også, men det må man gerne være, venner. Så selvom jeg sidder og siger, at du er fucking irriterende, altså ikke dig så, men lytteren, der lytter lige nu, som tænker, det var da mig, han snakker om det. Så er det dig, men jeg elsker dig. Ja, og vi ses på lørdag. Ja, ses på lørdag. Men ja, altså har du prøvet at researche lidt om det der med venskab? Altså fordi jeg tænkte sådan, at der må der være nogle kloge mennesker, der har sagt et eller andet. Så jeg tog lige Google frem og var sådan, altså hvad er venskab egentlig? Fordi man ved jo... Jeg prøvede lige at undersøge det, fordi alle ved jo, eller alle har prøvet, håber jeg da, at venskab er jo noget, alle kan relatere til. Altså alle har prøvet, alle har en ven, en god ven og en dårlig ven, så alle har nogle holdninger til, hvad venner er, eller hvad relationer er. Det. Så derfor var jeg sådan, det kunne det være, der var nogle kloge ord på internettet, og det var der altså ikke, synes jeg. Nå. Jeg kunne slet ikke finde noget, så jeg var sådan, så må jeg jo 100% drage for egne erfaringer. Ja. Altså, men ja. Har du mange venner, Philip? Jeg føler, jamen det er ikke så, for nu det er også der, du går ret fedt, hvis du rent faktisk har fundet en definition på, hvad et venskab er, fordi jeg føler, at jeg har sygt mange venner. Nå, altså men samtidig, så er der også, så kan jeg sagtens sidde sådan den dag og have fri, og ikke have lagt nogen planer sådan, hvad fanden skal jeg skrive til? Altså, det kan jeg ret tit føle. Selvom jeg føler sådan, jeg har mange, jeg sådan snakker med og
godt kan lide, og sådan, men det ved jeg ikke, så føles det bare lidt mærkeligt, hvis man skriver til dem alligevel. Det er sjovt, du siger det, fordi jeg synes... Jo, men præcis. Her i coronatiden har jeg haft det problem, fordi jeg synes... Jeg har altid haft det. Ja. Nej, men du ved, at før coronatiden, så gik man måske i skole hver dag, og man havde arbejde. Altså, du ved, man var social på en anden måde, og her... under corona i hvert fald, for det er årstid siden, jeg har været så heldig at have roommates, så helt alene har jeg aldrig følt mig. Men det var det der med, at man lige pludselig sad ned og var sådan, hvad skal jeg nu? Altså, hvem kan jeg kontakte? Ja. Og jeg har fundet ud af, at jeg har en stor vennekreds, men jeg har få tætte venner, jeg rent faktisk har lyst til at se hele tiden. Ja, det er sådan, jeg også er det. Og det er jo sådan lidt, hvis... Altså, nu har jeg ikke tal på, der er sikkert flere, men hvis de 4 venner, jeg lige har i tankerne, ikke nogen af dem kan, så sidder jeg bare i sengen. Altså... Ja. Og bliver restløs. Altså, skal jeg så gå en tur? Ja, det er det. Det har jeg gjort meget, gået ture og hørt podcasts. Jamen, men det er også derfor, jeg har så mange kreative... Det er fordi, jeg tror også, jeg er pisse bange for det der med at få... Fordi, altså... Jeg synes nogle gange kender du det der, man sidder og tænker, hvis man har en rigtig... Hvis det regner udenfor, og det er gråt, og det er lort, så har jeg i hvert fald en tendens til nogle gange, at så tænke, det er nok mig, der er noget galt med. Ikke? Fordi så kan jeg godt nogle gange tænke, hvorfor skriver de egentlig ikke til mig? Hvorfor er det mig, der skal skrive hver gang? Ja, det forstår jeg godt. Kan du det? Nej. Altså, og så bliver man så glad, når der er nogle enkelte gange, der er nogen skriver til mig. Jeg synes faktisk, at mine venner er rigtig gode til at skrive til mig. Og det har altid været mig førhen, der ikke kunne, fordi jeg har haft så travlt med skole eller arbejde eller sådan noget. Men nu kan jeg bare mærke det endnu tydeligere, fordi at jeg selv også søger ud på en anden måde. Jamen det er det, man skal give mere, end man tager. Ja, det skal man faktisk. Altså sådan... Eller der skal helst være en balance, ikke? Men... Jo, men man skal lade være med at tænke over balancen. Man skal lade være med at tænke, nu er det deres tur. Ja, det der fedteri, ikke? Jo, og det kan jeg bare være rigtig god til. Og det kan jeg selv relatere til. Jeg sagde, nu har jeg givet bolden videre. Personen har godt nok ikke skrevet til mig i 3 uger, men det er altså deres tur. Jeg gider i hvert fald ikke at tage kontakten. Altså, så må de bare også... Og jeg har faktisk fundet ud af, at jeg er blevet sygt dårlig, selvom her i coronatiden, der burde internettet jo have været en... Ja, og det tror jeg også, det er for alle, men en større faktor inden for at danne relationer og bevare relationer, fordi at man skriver langt mere og bruger Zoom, og du ved alt det med skole og bla bla bla. Jeg har bare fået total modstand på det. Altså, jeg har flere venner og veninder, der er blevet sure på mig, fordi jeg ikke har skrevet til dem i lang tid. Ja, rigtigt. Og jamen, jeg tror det er fordi, at jeg er meget bedre. Men de har heller ikke skrevet til dig, eller? Nej, men fordi så er de blevet netop den der, okay, hun skriver ikke. Og jeg synes også selv, jeg er pisseirriterende. Jeg er blevet virkelig dårlig. Altså, jeg tror bare, jeg er blind for, at der lige pludselig står 20, du ved, det der lille notifikationstegn på ens telefon. Ud fra Messenger. Ja. Det er jeg bare blevet blind for. Fordi jeg er meget bedre til at tage den i virkeligheden. Ja. Altså, så det med at blive tvunget til, at meget af det går på nettet nu, det er jeg bare ikke særlig god til, og det er noget, jeg skal have vendt. Altså, og undskyld. Det her, det er en offentlig undskyldning til alle mine venner, som har ventet på mig, og tak, fordi I er så tålmodige. Fuck, du lyder egentlig okay. Alle venner var skrevet til mig. Og bare... Ej, jeg synes bare... jeg ved godt, jeg kender godt det der, men lige pludselig, så er der gang i den på Messenger, ikke? Og så, men så er der også noget med, at man føler, at man skal tage... det er også virkelig nederen, ikke? Man kender ikke det der, så kan man godt... det er så dumt at sige det her. Men nogle gange, ikke, venner? Det kender I garanteret også. Og det her, det er mine egne venner, jeg snakker til. Men det er fordi, at det der med, at og så kan man godt lige komme til sådan... Man kan godt se, der ligger en besked. Og sådan, men man kan bare se, at det er noget, man skal tage stilling... At der er noget, man skal tage stilling til. Ja. Altså, det tit så får jeg den, og jeg laver et eller andet. Og det behøver ikke altid være noget vigtigt. Det kan være sådan, jeg skal til at lave mad. Jeg burde gå i bad. Og så plinger der en besked ind, og jeg er sådan, den tager jeg efter. Ja. Og så glemmer jeg det. Ja. Altså, du ved, fordi jeg netop ikke får det gjort med det samme, og så kan der bare gå tid med det. Det var bare lige for at forklare. Jeg har et pisse godt eksempel på det der. Ja, kom med. Mark her forleden, ikke? Jo. Hej Mark. Hvad hedder det? Hej til Mark. Hej til Mark. Ja, hej Mark. Vi laver en, der hedder Hej Mark. En ny knap. Hvad hedder det? Jeg har lovet at sende ham nogle billeder fra der. Det var nogle uger siden, vi var ude og... Hvad fanden var vi? Vi var bare ude at spise, tror jeg. Der er mig og Mark. Ja. Ja. Så har bare lovet at sende ham de der billeder, jeg har taget. Det er jo sådan 3 uger siden. Ja. Og der har han bare skrevet så mange gange. Og jeg var sådan der, jeg kan ikke blive... Og så sagde jeg i forgårs, mind mig lige om det i morgen. Og så fik jeg ikke gjort det. Mindede han om det? Ja, det gør han. Ja, han har mindet mig om det i lang tid. Han har også sagt det. Altså, det er helt derude, hvor han selv siger til mig sådan, jeg ved godt, jeg har spurgt mange gange nu, men de der billeder er på. Cholo. Ej, men så skal du sætte en alarm eller sådan noget. Ja, men det var fordi, jeg vidste, at jeg skulle have kameraet frem, og skulle til at sætte det ind og sådan noget. Og så var man ikke hjemme, og så skulle man alt muligt. Det var bare et projekt, synes jeg. Ja, og det har intet med at gøre, at du ikke vil sende de billeder til Mark. Sorry, Mark.
Det er jo ikke det handler om. Nej, jeg vil Du vil sygt mega gerne sende og de hvis, billeder. vi kunne også gøre det lige nu, hvis det var. Men, Jeg har sendt dem til ham nu. Okay, super. Ja, klar den lige godt. Jeg håber, de var gode, Mark. Jeg håber, det var ventetiden værd. Altså. Det var fair, vi lige skulle se, om det var ventetiden værd. Men altså noget af det, jeg synes, der er rigtig sjovt omkring venskaber, det er, at de venner, jeg har, de er sindssygt nice, ikke? Og man kan bruge venner til forskellige ting. Har du ikke også sådan en ven? Nå, det snakker jeg med den ven om. Eller jo. Den ven laver jeg musik med, eller den ven tegner med, eller laver mad med, drikker med. Jo, og man er en anden person, eller efter hvad man er sammen med. Ja, altså jo, jeg vil da stadig sige af mig selv, men det er også det. Ja, okay, det så om, andre sider af sig selv. Ja, men jeg tænker også på relationer. Altså, jeg snakker med mine bedsteforældre på en anden måde, som jeg snakker med mine forældre på en anden måde, som jeg snakker med mine venner på en anden måde, som jeg snakker med mine kollegaer på. Ikke? Altså, så på den måde er man vel også forskellige sider af en selv. Man har ligesom relationer. Man har ligesom en sådan, hvad siger man, en hvad hedder sådan noget der? Ikke en personlighed, det er jo lige voldsomt nok. Du har vel men en base, du har eller et image. Ja. For eksempel med mine bedsteforældre, der er jo ham der gode dreng. Den søde Philip. Ja, eller et eller andet, ikke? Og, sådan, og det er man måske også over for svigerforældre. Hvad hedder det? Ja, det klipper ud så. Fordi det kan man. Men det har man jo lidt. Ja, det har man. Jamen, jeg forstår... man godt, fordi man godt vil have, de kunne lide en. Altså, det er jo sådan vigtigt. Jeg føler også, at jeg er jo sindssygt ærlig i den her podcast, og det er noget, jeg faktisk har lagt mærke til. Ja, det der med image, det er jo noget, jeg snakker i den her podcast, som jeg vil snakke til mine nærmeste venner. Og nu deler jeg det med alle, der gider at høre på det. Fedt. Ja. Så det er også sådan et nedbrydelse af mit image for mine forældre, eller den omgangskreds, hvor jeg ikke er sådan her over for 24/7. Altså, det synes jeg også er lidt sjovt, for mine forældre lytter med, hej mor og far. Og det er pissehyggeligt, altså, at jeg på en eller anden måde også kan vise den side af mig selv, og det har været mega god respons. Altså. Hej Saras mor og far. Hvad det hedder? Ja, Martino og Pauline. Hej, Martino? Ja, han er italiener. På en anden. Altså Martin. Ja, Martin. Jeg er faktisk tæt på Martin. Hej Martino og Pauline. Er det sjovt? Så hedder du Poulsen? Hun Poulsen til sådan noget? Ja. Så hun hedder Pauline Poulsen? Ja. Det er sjovt. Ja. Og Pauline betyder lille Paula. Kæft, hvor er det sjovt. Nå, er det meget galt. Nå, undskyld. Ja. Og jeg kan huske, Philip, ikke? Altså, da du og jeg mødtes første gang. Skal vi snakke om det nu? Det synes jeg faktisk lige, fordi det var faktisk noget, jeg ville have helt i introen, men så er det sjovt nok kommet ud på et tidspunkt. Der er så mange ting, man kan snakke om venskaber. Der er nogle ting, hvor jeg kunne mærke, jeg troede, vi skulle ind på noget andet, og så kom vi til at snakke om noget andet. Ja, jeg troede, vi skulle til at snakke om, hvad er forskellen på en bekendt og en ven. Det tager vi senere. Det kan vi sagtens også snakke om. Ja, nu er det sådan et totalt over, hvad vi overhovedet kommer til at snakke om. Nå. Vi har lige lavet en god intro for alle de ting, vi gerne vil snakke om. Ja. Det er agendaen, det her. Det er agendaen. Nu starter vi. Da mig og Philip mødtes, da vi skulle studere leisure management. En stor magisk skov. Og der var fugle, der sang. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg laver. Vi mødtes i Roskilde. 3 kroner. Som næsten er det samme. Ja, for 3 år siden snart. Ja. Fortæl dig lige sådan der med den der meget wow-stemme. Jamen, mig og Philip, vi mødtes, da vi skulle starte på vores studie leisure management. Sådan en øjle. Og jeg blev ret forelsket i Philips personlighed. Jeg blev også forelsket i Saras. Nej, du synes, jeg var mega arrogant, har du sagt. Nej, jeg synes ikke, du var arrogant. Jeg synes bare, at du har bare rest. Det har du. Ja, jeg har bare et resting face. Det der, man kalder jeg har fået det at vide så mange gange efterhånden. Jeg tror, det var bare lidt første, der sagde det til mig. Men okay. Men okay. Vi tager min bagefter. men jeg synes, Philip var en vild person. Og vi kom heldigvis i studiegruppe sammen. Jamen, jeg ved ikke, jeg synes bare, du er karismatisk. Og det har jeg også sagt til dig før. Også der. Ja, det er godt, det ved jeg ikke. Men ellers kom det senere. Men vi kom i hvert fald i studiegruppe sammen, og der blev vi ret gode venner, føler jeg. Det var ligesom dig meget mod de andre. Det blev det i hvert fald. Lige da det var det også. Mest af det sluttede. Ja, og vi har været studiegruppe lige siden sammen. Ja. Men i hvert fald, så har jeg jo fået at vide af dig, at du var sikker på, at jeg kun viste interesse, fordi at jeg ville i seng med dig. Stop. Nej, det var noget, jeg ville komme ind på, fordi at det tror jeg jamen, kan være et alle vil jo have sex med mig. Ja. Nej, det vil jeg absolut ikke. Det vil folk absolut ikke. Nej, det tror jeg ikke. Det der, når piger og drenge bliver venner, jeg tror, at der kan være sådan en tanke fra det ene eller det andet køn, eller begge køn, der sådan, vil den person mig mere end venner? Ja, det tror jeg også. Det tror jeg generelt også, at der.
at man lige tænker sådan. Altså, ja, det tror jeg måske. Har du ikke også, altså, eller det tror jeg, du har fortalt mig, og det siger min familie også sådan, når man er kærester? Eller du ikke? Nå, altså, jamen, den har jeg også fået. Ja, præcis, den har jeg fået alle fra min familie. Det er vi ikke. Nej, men det er jo fordi jeg ved ikke om din familie, min familie er bare ikke særlig moderne. De forstår ikke, at man godt kan have pigevenner. Nej, men jeg tror, jeg har heller... Jo, I er meget moderne. Nej, jeg har haft altså drengevenner, men ikke så tætte, som du og Frederik fra vores studie er blevet. Så der altså, nævnte jeres navne for min familie, hvor de er sådan, nå, fedt. Ja, det er det samme vin også. Men det ved jeg ikke, det har man vel bare sådan... Ja. Jeg tror, de er rimelig overbeviste nu, over at der er ikke noget. Ja. Men det skal lige sige, Sara, hun er blevet inviteret med til mange familiearrangementer. Ja, jeg hygger mig pisse meget med Philips familie. Ja. Ja, du har også blevet inviteret selv, altså, hvor jeg ikke har sagt det. Ej, mener du det? Fordi at der er nogle gange, hvor man bare lige tænker, prøv at høre, det er et familiearrangement. Selvom Sara er min gode veninde, så hvad skal hun der? Hvad skal hun der? Det gider hun jeg skal hygge mig, jeg skal. Nej, jeg gad faktisk godt være ham der ligesom havde fordi vores familie er meget familien, ingen andre. Og sådan, jeg gad godt være en af dem der, du ved, der blandede lidt venner og familie og sådan, og ligesom var i familie med mine venner. Giver det mening? Altså sådan, ja. At være sådan rigtig, altså sådan. Sådan en god allrounder, at man bare kan med alle. Ja, præcis. Jamen, jeg siger da bare ja næste gang. Ja. Nå, var der så noget fra vores intro der, du godt lige ville dykke videre ned i? Jamen, jeg kunne godt tænke mig, at vi starter med sådan der, fik vi afklaret det der med, hvornår er noget en ven, og hvornår er en bekendt? Nej, overhovedet ikke. Og jeg ved det ikke. Altså, nej, fordi... Jeg kender ikke til definition. Jeg ved jo godt, de venner, jeg har, de er venner. Det er det. Men hvad der gør en ven til en ven, det synes jeg har lidt svært ved, fordi jeg synes, man kan være venner på rigtig mange måder. Altså, for eksempel, hvis man... Ja, det kan man jo også jo. Det er også det, altså sådan... Jeg synes jo, jeg har mange venner, men jeg føler også bare, det der med at sige ven, altså en ven... Jeg har en eller anden idé om, at det er sådan noget, man ser fucking ofte, du ved. Mm. Altså sådan... Ligesom, hvis man bare ser programmet Venner, for eksempel, ikke? Ja. De er jo bare venner, men de mødes fucking hver dag nede på den der fucking knipper café. På kryds og tværs og ses hele hver dag. tiden. Hele tiden. Præcis. Sådan venner har jeg... Jo, det har jeg haft, men dem ser jeg ikke med anden årsag. Jeg føler, at venner er sådan noget, der man fucking... kender. Det er sådan familiemedlemmer, men som man ikke er i familie med. Ja, jamen, jeg forstår godt, hvad du mener. Nogen man elsker lige så højt, og man sådan vil gøre rigtig, rigtig meget for. Ja. Giver det mening? Ja, men sådan nogle har jeg ikke. Ja, det har jeg ikke. Jo, altså, jeg har dig. Jeg skal lige til. Hold da op. Det er jo ikke sådan der med, at jeg ved alt, hvad der foregår. Alt, hvad du går og tumler med. Forstår du, hvad jeg mener? Mm. Du ved, du nævner det engang, men det er jo ikke sådan, at du ringer til mig og fortæller, hvis der er noget, du er ked af, eller sur over, eller sådan. Eller. Nej. Frederik gør det heller ikke. Altså, man gør det ikke, mindre man sådan spørger hinanden ind til det. Altså, i mindre man kommer til, fordi at man mødes. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, jeg forstår godt, hvad du mener. Fordi... Sådan nogle venner har jeg ikke, der bare ringer og sådan fortæller, det er noget lort med det her, og sådan noget, og sådan, hvad fuck skal jeg gøre, og sådan noget. Okay, det har du faktisk gjort her på det sidste. Har jeg det? Ja. Med hvem? Ja, du ved ikke, du har gjort det både med, og med... Censurere. Den skal vi have. Censureret. Ja, vi skal have en ny knap med det. Men nej, altså, ja, det er jo sådan, det er jo også det. Altså, nu holder du jo på en god hemmelighed. Det synes jeg også, en god ven kan. Ja. Eller hemmelighed. Altså noget, der måske er lidt mere privat, ikke? Mm. Men nej, jeg har faktisk min ældste veninde, hende har jeg kendt i lige så lang tid, jeg har levet. Det har været mine forældre, der har været venner med hendes forældre, og så kom vi til verdenen, og så har vi bare set hinanden i siden. Og det synes jeg er mega fedt, fordi vi er jo så vi har besluttet os for at fortsætte venskabet, efter at vi er blevet voksne. Altså, jeg behøver jo ikke at se hende, men vi har det bare pissegodt sammen, og hun var en af de venner, jeg kunne se en gang om året. Var det nogle gange. Hun boede i Ramløse, og hun er så senere flyttet til København. Men hende så ikke særlig tit. Nej, okay. Men hver gang vi så var det som, du ved... Som i gamle dage. Jamen, så var det som om, du ved, der ikke var gået nogen tid. Og nu hvor vi ses, nu hvor hun har flyttet til København, så hver gang vi ses, så kan vi snakke i timevis. Altså, der er altid noget at snakke om, og det føler jeg er en god ven. Okay, men sådan en ven har jeg også, men han er kun 5 år gammel, tror jeg. 6 år gammel måske. En hedder Ulle. Nej, ikke ham. Han 5-6 år. Nej, okay. Han er en af 22 eller sådan noget. 23 eller du ser ham på legepladsen. Ja, det lød meget forkert. Ja. For det er faktisk ret sjovt, det der. Fuck, cut. Ja, vi skal have en knap ned. Cut. Ja. Jeg skal skrive den ned. Cut og censureret. Ja.
Fuck, hvor sjovt. Okay, cool. Du har en ven, der er 5-6 år gammel. Nej, jamen, altså, jeg har været venner med ham i 5-6 Ja. år, sådan, og ham har jeg det også altid. Ham kan jeg også altid snakke med og sådan, have gode samtaler med. Men ja, du ved, jeg ved ikke om det er det er totalt umoderne at sige dreng og pige ting. Jeg forstår godt, hvad du mener. Men sådan, jeg ved ikke, om det er fordi, at jeg ved ikke. Men jeg tror, det kan Jeg være... elsker at have de der samtaler med mine kammerater. Du ved, også med Frederik, sådan, du ved, dybe samtaler, de er fucking gode at have. Jeg tror, det kan Og være en jeg har også nogle gange med Mark dreng-pige-ting, og sådan noget, fordi at mænd måske er blevet oplært noget. Der har været sådan en norm med, at mænd ikke rigtig snakker om følelser. Ja, men det er jo totalt sådan umoderne. Ja, den er totalt jeg har umoderne. nærmest ikke nogen venner, der sådan ikke har lyst, altså der ikke kan lide at snakke om nogle ting. Nå, okay. Altså det har jeg ikke. Jeg har Okay, ikke så en du eneste, tror føler jeg ikke, der er nogen grænser. Det er bare noget, Nej, jeg ved det er godt, det kun er umoderne, familien, hvor og vi det er i er gang med at lidt bevæge os væk fra det. Men det er jo stadig en ting, der kan forekomme. Ja, men det er jo sådan noget provinsagtigt noget. Undskyld. Okay, undskyld, fordomme. Jeg er selv derfra, så jeg må gerne sige det. Altså, det må man gerne. Er det ikke sådan, er det ikke reglen? Jo, Hvis men altså, man siger hvis jo man selv er også... derfra, så må man godt selv sige. Min opfattelse er, at der er større tradition for sådan noget der, macho noget der, med at man ikke må Ja, det er lidt snakke mere om følelser, sådan, konservativt. når man kommer ud. Ja, Ja, det er men jeg meget forstår godt, hvad du forbeholdt mener. noget konservativt. Provinsklasse. Det ved jeg ikke, om det hedder. Det er ikke noget, der Nej, hedder, men det kalder vi hedder det. Ja. Nyt begreb herfra. Skud til mig. Men nej, det tænkte jeg, det kunne det godt være, at det var ligesom, fordi I er mænd, så er det måske ikke, at man altid går i dybden. Altså mig og pigerne går jo også på toilettet sammen. Altså der kommer også nogle dybe ting i de der toiletsamtaler nogle gange. Ja, hvorfor gør I egentlig det? Men det er pisse hyggeligt, fordi så er det, du ved, okay, hvis man er til en fest for eksempel, og man sådan spotter en sød fyr, eller der er sket noget, eller whatever, så siger den ene, jeg skal lige tisse. Altså det skal man, men man skal lige tisse, og så går den anden med, fordi så kan man snakke privat. Altså det der, man lige at fjerne sig. Nogle gange skal det ikke. Jeg har faktisk en veninde den dag i dag. Men I går jo helt ud på toilettet sammen, ikke? Ja, Det er ikke sådan, I bare nej, vi står i en båsen står foran sammen. spejlet. Nej, vi går helt ud på toilettet sammen. Men nej, jeg har stadig en veninde, der spørger mig, sådan, så jeg skal tisse, vil du ikke med? Altså, selvom jeg måske lige har været ude at tisse. Det er bare rent hyggeligt. Vil du ikke med? Altså, det er bare hyggeligt. Ja. Altså, der var jo børn, der tissede vi på sæderne samtidigt. For det var også hyggeligt. Men det er vel også en måde at blive fucking tæt på, tænker jeg. Ja. Du ved, det er ligesom, det der, ligesom vi har snakket om i, var det kærlighed? Ja, det kan godt være. Om oxytocin, det der Ja, med ja, kramme. ja. Det må være det Ja. samme, når man ser en anden tisse. Ja. Så får man også det der, Man kan næsten ikke komme til dig. Altså, så Nej. skulle vi næsten have et seksuelt forhold. Ja, Altså, det er det samme. jamen, det kunne da godt være, at mænd skulle til at gøre sådan noget. Ja, holde hinanden stille og Ja, ej, det har I da også gjort. Du ved, jeg har jo hørt historier med drenge. Altså drenge. Tisse over kryds. Ja, præcis, Eller over præcis. kors og sådan ting. Ja, Jeg ved jo godt, det handler ikke om blufærdighed, men jeg tror bare ikke, at det er så normalt for drenge at gå ud på toilettet sammen. Nej, jeg tror ikke, at det vil gøre mig noget. Jeg tror bare Nej. ikke, jeg kan bare ikke se formål ved det, tror jeg. Så hvis Mark var sådan, hey Phil, skal lige med på toilettet? Ej, det ville være lidt mærkeligt. Stadig. Nej, Jamen, det ved jeg ikke. Hvis han bare ja. sagde, at vi skulle på toilettet, og det var offentligt, så ville det jo være pissoir, så ville man jo bare stå der pis. Ja, Og så snakke om, det er noget, jeg altid har tænkt på. få en slud og få en sladder, ikke? Jo, men hvorfor mænd ikke gør det? Altså, og det tror jeg bare, det er fordi, det ikke er noget, man sådan gør. Så tænker man måske ikke lige over, når man skal Jo, vi ud vi og går tisse sammen. vi går på toilettet sammen. Vi går ikke ind i de der båse sammen. Jamen, det er det, I skal. Ej, det er mærkeligt. Det er der, man vil se kommer helt mærkeligt ud. tæt på hinanden. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, det er så mærkeligt ud, egentlig. Piger- Hvorfor er det egentlig, det ville se mærkeligt ud, hvis 2 mænd kom ud? Hvorfor? Hvad vil man tænke? Det ville jo ikke være underligt. Jeg synes ikke, det ville være underligt, hvis jeg så to. Så ville jeg virkelig Jeg vil tænke, okay, ej, jeg vil det er tænke hyggeligt. følgende. De har taget coke. De har... De har tisset. Ja. Og så den sidste, tror jeg, vil... Hygget sig. Ja, det tror jeg, det kunne også være en ting, ikke? Ja, altså jeg vil Hvor jeg tro, tror ikke på samme måde, jeg vil tænke det om piger. jeg vil tro, de har hygget sig, men på den hyggelige måde, ikke den seksuelle måde. Eller det ved jeg ikke. Jamen, det tror jeg vil. Måske Jeg tror hurtigt. Den vil også ramme mig. Jeg siger ikke, der er nogen af de her 3 ting, der vil Nej. jeg vil tænke mest. Jeg tror faktisk mest, jeg vil tænke coke. At de har taget noget coke. Altså, jeg vil stusse ved det. Og det er jo egentlig lidt sjovt. Men det er igen, det er fordi, at jeg ved, det er Men der er jo heller ikke noget i vejen med, hvis de har været ude og hygge sig. Det er ikke det, jeg siger. Nej. Der er noget i vejen med at tage coke, det er jeg ikke så fan af. Men det er jo fordi, at det er så meget en pige-ting. Altså, sådan noget. Tænker man. Ikke? Ja. Altså, Nej, men også hvis de er ude og gøre noget seksuelt, det er også okay. ja, men man vil bare stusse ved det på en anden måde, end hvis piger gør det. Ikke? Altså, at komme sammen ud fra toilettet. Jo, men jeg tror ikke, jeg vil sjovt. tænke over, hvis piger kommer ud. Fordi det er sådan... Normaliser mænd, der pisser sammen. Ja, det er den nye. Nå, men i hvert fald, hvad fanden var det, jeg ville sige med det? Hvad var det? Hvorfor kom jeg ind på det? Altså, nej, men jeg siger bare, Ja. at
Jeg kan ikke finde ud af, om jeg egentlig bare har rigtig mange bekendte, eller om jeg har mange venner. Fordi at jeg kan godt bare nogle gange sidde derhjemme, og så bare tænke, hvad fanden skal jeg i dag? Har vi snakket om det? Ja, men det er fedt, du kommer ind på det igen. Ja, jeg tror, jeg lige snakke hele igen. Jeg tager det en gang til. En gang til. Nej, men der kan jeg bare godt nogle gange sidde derhjemme og tænke sådan, nå, hvem fanden skal jeg så ringe til? Og hvad skal vi lave? Altså det er sådan, jeg vil gerne vide, hvad vi skal lave først. Ja, bliver du sådan restløs? Jamen det er det. Jeg kunne egentlig godt tænke mig bare at have sådan nogle venner, du ved, der bare kom over, bare kom og ringe på, hey, hvad så, bror? Eller sådan et eller andet, og så bare kom op og så bare sad i min sofa og spillede PlayStation, eller sad på telefonen, du ved. Sådan, at man behøver ikke bare det, man var sammen og chillet. Men jeg tror også nogle gange, man bliver nødt til at skabe de relationer. De relationer er jo ikke nogen, man får sådan der jo. Nej, præcis. Det er nogen, man får, fordi man virkelig kender hinanden godt, og seriøst ikke har mere at snakke om. Ligesom når man har en kæreste, så kan man jo godt sidde lige pludselig og bare være der sammen, selvom man ikke er sammen. Ja, præcis. Altså Hivi, min roommate, hun kommer nogle gange ind på min værelse, tager sin telefon med, og så sidder hun bare, eller ligger i min seng og ser TikTok. Ja. Hun snakker ikke med mig. Nej, men det er hyggeligt. Ja, det er så hyggeligt. Jeg har ikke prøvet det før, men jeg kan huske, at men jeg vil så gerne være en del af det. Da jeg boede hjemme, ikke? Der havde jeg jo vokset op med 5 brødre. Og der var det tit, man gjorde det der. Præcis. Så jeg tror, man skal skabe de relationer. Ja. Altså, der er nogen, man gør de ting med. Hvis du ikke har nogen roomies, venner... Det gør måske større sandsynlighed for, at man får skabt den relation. Ja, måske skal du have en roomie. Men jeg mener bare, at hvis ikke du har venner, man gør det med, så skal man enten skabe har du ikke lyst til at komme over og sidde på min sofa, og så bare sidde... Har du ikke lyst til at komme over på har du ikke lyst til at komme over og bare sidde på min sofa og sidde på telefonen og ikke snakke med mig? Har du ikke lyst til at komme og tisse med mig? Nej, jeg ved det ikke. Nej, men det er bare det der med, du ved sådan noget, men det er også noget med, jeg tænker også, det har noget at gøre med at bo tæt på hinanden, fordi det er jo de fleste af mine, jeg kender ikke nogen, der er ikke nogen, der bor i nærheden af mig lige pt. Altså, det er der bare ikke. Så sådan, jeg har en kammerat faktisk, men ja. Jamen, hvis ikke det er ham, du vil gøre det med, så er det ikke ham, du vil gøre det med, jo. Jamen, det er for ny, altså, du ved, så gode venner vi slet ikke. Nej, okay. Så du ved slet ikke. Men ja, altså det skal også være naturligt jo, ikke? Det skulle være totalt naturligt. Det skulle være det bare komme forbi, du ved, sådan. Jeg ved ikke hvorfor, jeg tror bare, at sådan nogle venner har jeg ikke meget længe siden jeg har haft, du ved. Er der bare lige skrive, hey, jeg skal ikke komme til. Findes og du ved, bare går, måske er der en time eller halvanden time. Findes der en app for at finde venner egentlig? Ja, det tror jeg, der gør. Jamen, det gør der. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Derfor jeg synes, det er så svært, at der er nye relationer. Ja. Altså, jeg er meget... men det er jo det der med at spørge, hey, skal vi gå en tur? Eller sådan, hey, skal vi lave et eller andet? Hey, har du lyst til at... Jeg ved ikke, på arbejdspladsen? Nå, på arbejde? Jamen, jeg har ikke... Altså, fordi ude på mit arbejde, der snakker vi jo rigtig... Der er rigtig meget... Eller, jeg snakker rigtig meget. Ja. Der er mange at snakke med, sådan, så det er jo egentlig bare at spørge dem, sådan om... Hey, skal vi gå ud og tage en øl i aften? Det er nemmere, hvis man er 3, synes jeg, så kommer der ikke den der... Ja, akavet. Ja. Nogle gange. Så det er lidt nemmere at lave de der aftaler. Det er jo ligesom at date egentlig, at skabe nye relationer. Det er det totalt meget, jo. Og det kan være pissenederen. Ja. Ja, så jeg er meget glad for de venner, jeg har, fordi dem føler jeg ikke. Vi har datet. Men føler du, at I skal den samme vej og sådan noget? Forstår du, hvad jeg mener? Jeg føler, at de venner, jeg har tæt på mig lige nu, det er os, der kommer til at vokse op sammen. Altså blive gamle sammen. Jamen, det er dem, jeg savner, du ved. Det der med, jeg ved ikke, hvor længe mine venskaber kommer til at holde. Altså, det ved jeg ikke. Sådan, fordi at jeg har bare... jeg har virkelig ikke særlig mange venner, der har holdt så lang tid. Altså sådan... Nej. Så er de holdt 2 år gange, så ved jeg ikke, hvorfor. Jeg ved ikke, om det er, fordi jeg selv har udviklet mig så meget, at jeg ikke... Eller, jeg føler lidt, det er alle, der udvikler sig, ikke? Sådan, så vi bare ikke kan sammen til sidst, og sådan stopper med at snakke og begynder sådan... Nå, det har jeg også hørt, det der med at slå op som venner. Ja. Er det noget, du har været... Ja, er du sindssygt, mand. Jeg havde en kammerat, det var nærmest et ægteskab fra efterskolen af. Virkelig, virkelig fed fyr. Vi var virkelig gode venner. Altså sindssygt tæt og sådan noget der. Men jeg var sindssygt umoden på det tidspunkt, sådan, så... På det tidspunkt? Ja, men det var på en anden måde umoden. Okay. Jeg var vildt nærtagende og sådan noget. Og jeg kunne ikke sådan... Vi konkurrerede og sådan noget. Vi blev bare vanvittigt uvenner hele tiden og sådan... Selvom vi var sindssygt gode venner, vildt tætte og hjalp hinanden meget, så kunne vi fandme også bare... Og vi var virkelig sådan kærlige. Det lyder meget... Det er ikke... Jo, men det kunne vi. Vi kunne være totalt kærlige, sådan... Altså sådan... Virkelig gode til sådan der omsorgsfulde over for hinanden. Ja. Gode kammerater, ikke? Og så ved jeg tror simpelthen bare, vi voksede fra hinanden til sidst sådan der, og vi skulle 2 forskellige ting, ikke? Og så blev vi bare rigtig uvenner til sidst. Ja. Og med blokering og det hele, ikke? Hold da op. Ja, det var lige omkring 1. og 2G, tror jeg. Ej, hvor sindssygt. Og så var det sådan noget med, lad os lige snakke ud om det, og så fik vi ikke snakket ud om det, blev uvenner igen og sådan noget der. Jamen altså det og jeg ved ikke, om jeg tror ikke, han synes, han har gjort noget forkert dengang, sådan, altså... Jeg er også sådan en, der tænker sygt meget over sig, og jeg ved godt sådan, at jeg var totalt svær at være venner med. Jeg er mega nærtagende, og
Og sådan, og fordi jeg var nærtagende, så, du ved, så lagde jeg noget i ting, som ikke var ondt ment mod mig, som så gjorde, at jeg følte, at jeg skulle forsvare mig, og det gjorde så ved angreb. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Sådan, så at jeg kom til at bare være et dumt svin over for nogen, uden de vidste, hvorfor jeg var et dumt svin. Ja. Hvor jeg selv følte sådan, jamen det er jo retfærdigt, fordi du har jo fået mig til at føle sådan her. Ikke? Men jeg var ikke god til at snakke om det. Jeg følte, det var sådan et nederlag at fortælle, at man var blevet såret over noget, nogen havde sagt. Ikke? Så det endte bare med, jeg kommer ikke til at snakke med, men det var sådan, altså det er nok sådan en af de bedste venner, jeg har haft, ikke? Føler jeg. Altså, jeg har prøvet det med, altså, jeg overvejede ikke at slå op med hende, og hun er en af mine bedste venner, og det har jo været i lang tid. Men vi blev rigtig, rigtig gode veninder i folkeskolen. Og så, tog hun på efterskole, og jeg skulle starte på gym, og der begyndte jeg jo at få nye venner i gymnasiet. Så jeg kunne også mærke, at der skete en udvikling for mig, det der med at møde nye mennesker, så kommer man også til at vokse rent socialt på en anden måde. Og hun var meget tilbage i folkeskolen. Altså så når vi mødte hinanden igen, mig og hende veninden, så var det tilbage i folkeskolen, og jeg kunne mærke, at jeg var kommet videre derfra. Så jeg havde sådan hvad man skulle gøre ved det, fordi jeg synes ikke, det var lidt nederen, og det har jeg aldrig snakket med hende om, og hun ved sikkert godt, hvem hun er. Men vi så sådan reinvented, altså sådan vores venskab, så at vi ligesom er kommet ud på den anden, vi har det pissegriner nu igen, ikke? Altså, så det er bare, at folkeskolen og vores venskab der var på en måde vores identitet i venskabet, og nu er vi bare blevet, nu er vi bare venner, altså nu er det vores helt eget, det er super fedt. Det kan jeg måske godt lidt relatere til sådan, det der med at finde ud af det igen. Kan du huske Falken? Ja. Skud til Falken. Hvad hedder det? Vi havde jo også vores konflikt der. Ja. Ham kan jeg vildt godt med igen. Altså ikke fordi vi sådan der ses og sådan noget, men du ved, vi sender sjove snaps og sådan noget til hinanden. Ja, Falken, han er en god fyr. Vildt fed fyr, ikke? Altså sådan, der var måske også nogle gange nogle omstændigheder, der gør, at i de omstændigheder skal man ikke være sammen. Ikke? Jeg tror, hvis jeg ikke havde gået i skole med min gamle kammerat der, var jeg måske ikke blevet så uvenner med ham, fordi vi sådan også begyndte at konkurrere skolemæssigt, og han var væsentligt dygtigere skolemæssigt, end jeg var. Altså sådan, det var han bare. Fordi jeg lagde ikke arbejdet. Det gjorde han sådan set. Han var bare klog, han var vildt intelligent. Sindssygt intelligent. Han er god til rigtig mange ting, han rørte. Altså fordi, at han var god til at sige til mig, at han var god. At han var god, ikke? Og det ved jeg ikke, og jeg er også sådan vokset op med den der sådan, slap lige af, ikke? Som er en vildt dårlig ting at vokse op med, ikke? Men der er også det der, altså kender du det der med, der er venskaber, der hiver energi ud fra dig, og der er venskaber, der giver dig energi. Ja. Og der føler jeg, med store personligheder, så kan det tit være, når du er sammen med dem, så bagefter, du skal bare sove i mange timer. Altså sådan kan Falken godt være. Ikke at det er en dårlig ting. Det kommer an på, hvem man er som person, men han er en kæmpe personlighed, ikke? Og kan kræve rigtig meget ens energi. Ja, jeg synes, han giver ret meget energi. Jeg har det ret sjovt med Falken. Okay, så altså også det fester sådan noget. Nå, men det synes jeg. Dem, der kan sådan der, altså aflade energi. Mig rigtig meget, ikke? Det er folk, hvor jeg føler, at de positionerer sig på en eller anden måde. Sådan, hvor jeg føler, at jeg skal sådan... At, du ved, at jeg kan mærke tydeligt, at de føler sig sådan lidt bedre, eller... Ja. Altså sådan... Ja, og du tager det sådan på bekostning af dig. Altså, at det bliver sådan... uden at det er et angreb, så er du sådan, hvorfor er jeg ikke sådan, eller hvorfor kan jeg ikke? Eller, altså, jamen, sådan nogle, hvor jeg føler, at jeg skal... Jeg har ikke et eksempel. Det der, men jeg har heller ikke sådan nogle venner mere. Jeg har virkelig ikke nogen af de der venner mere, som sådan... Og jeg ved ikke, om det er, fordi det er bare alle mennesker, der bare fundet ud af, at man ikke skal konkurrere med sine venner og sådan, men du ved, dem der, hvor det er... Du ved, der i rette sætter en og sådan noget for meget. Ja, apropos det kan jeg blive rigtig, rigtig træt af, for så begynder jeg at få dårligt selvværd i det. Og det gør jeg, fordi jeg lytter meget til andre mennesker, hvad de siger. Det kan godt være, at jeg ikke altid giver udtryk for det, men jeg lytter meget til det og tager det ind, ikke? Kan du huske dengang, hvor Frederik han sagde, at det var som om, jeg havde 50 hår for hovedet? Jo. Den lytter jeg. Ej, det er også en spørgsmål, ikke? Hvis nogle ting lytter til. Ja, den glemmer du aldrig. Det ved jeg bare. Den glemmer aldrig. Og da du sagde i et afsnit, at jeg rev folk ned, ikke? Jeg godt kunne lide at rive folk ned. Ja. Det lytter også vildt meget til, ikke? Jo. Så sådan, ja. Men apropos det, du siger med at rette, det er fordi, at Philip og jeg, vi har lavet en liste over ting, der kan irritere os ved andre mennesker. Ja. Og det her, det er simpelthen det er en liste, som vi har erfaret ved os selv og ved andre, at det kan folk komme til at gøre. Eller, og du ved, det kan irritere en så meget. Det engelske udtryk hedder pet peeves for vores international listeners.
Listeners. Og der har jeg for eksempel som Frank Vam vil sige, listeners. Ja, så der har jeg for eksempel det, du gør lige nu, det er at afbryde. Ja. Nej, jeg havde også det der med at rette på folk. Altså, jeg har hende veninde fra folkeskolen der, hun har det for eksempel med, at rent grammatisk, hun er sygt god til grammatik, og det har hun altid været, så jeg tager det lidt. Sådan er hun bare. Hun kan ikke lade være. Altså, hun kan ikke lade være, og jeg synes, det kan være så irriterende, fordi man kan være i gang med... Fuck, alt væltede bare lidt telefon, hele moduljen på, hvad hedder det? Baduljen. Det er baduljen. Jeg holder. Patruljen. Min arm er lige... Fuck, jo. Jamen, vi optager videre. Ja, undskyld. Nej, men hun er sygt god grammatisk, eller jo... Ja, Grammatisk. Så man kan være i gang med en historie, du ved, og man synes, det er en mega god historie, mega spændende, mega relevant. Den klarer, hvad den hedder, Rent-testen. Rent-testen. Ja. Altså, det er bare en god historie. Og så kan man sådan, hvad sagde du der? Sagde du anderledes? Altså, det har jeg har ord, jeg slet ikke. Det hedder anderledes. Du ved, ja. Og det gør min mor, det gør min roommate, og det er fordi, jeg har ord, du ved, jeg er vokset op med, og jeg har altid sagt det, og så lige nu, åbenbart, så finder jeg ud af, der er ikke et N i anderledes. Jeg siger også vietnamesisk. Der putter også et N i, det hedder jeg kan ikke engang finde ud af det. Vietnamesisk? Jeg siger vietnamesisk. Det hedder vietnamesisk? Jamen, jeg siger vietnamesisk. Det giver også mening, føler jeg. Ja, jamen, det lyder rigtigt. Ja, det lyder rigtigt. Nå, så jeg begyndte at snakke rigtig hurtigt ved de ord, jeg har det dårligt over, for jeg ved, jeg siger det forkert. Hvad vil det? Jeg har også svært ved forskel på høre og øre, så du ved, så høretelefoner, eller øretelefoner, eller hedder det ørepropper, eller hedder det hørepropper. Det giver også god mening. Ja, ikke? Det er som headset og... Headset? Nej, headset og... Jamen, det er fordi, jeg ved ikke, om det staves med D. Head, som i hoved, eller heat. Nå, men så vil det være headset. Headset. Jeg tror, det som hoved. Earpods og Airpods. Airpods og Earpods og pods. Så folk har det generelt med at rette mig, og det er pisseirriterende. Altså, især hvis fordi jeg synes, jeg har et godt sprogbrug, og jeg synes, jeg har interessante historier. Så når folk, du ved, så sådan, du lytter ikke. Du har lyttet efter det ord, som du gerne vil rette mig i. Altså, i stedet for at lytte til min historie. Men det er sjovt, Sara, fordi det der kender jeg virkelig godt, det der. Og jeg har hørt meget på det her på det sidste. Sådan, det der med, at jeg føler mig ikke dum, men du ved, folk kan virkelig få en til at føle sig dum, når der er lige pludselig ord, eller sådan ting, man ikke ved, hvad er, som alle bare ved, hvad er. Ja. Åbenbart. Ja. Det er så fucking irriterende, at folk skal lade være med at rette på. Altså, men det er måden, de gør det på, ikke? Jamen, altså, som jeg tit siger til min mor, hvis hun gør det, så sådan, men forstod du, hvad jeg sagde? Hører du efter, hvad jeg sagde? Gav det mening, hvad det var, jeg sagde? Altså, har du brug for at rette? Er det fordi, du ikke forstod, hvad det var, jeg så sagde lige der? Eller er det fordi, du har brug for at rette mig? Altså, du ved, det kan være den mindste, du ved, sådan, det hedder når og ikke som. Og sådan, okay, men forstod du min sætning? Altså, gav den stadig mening for dig? Kan vi så ikke lade det være? Altså, jeg kan blive så... Nå. Ja, det forstår jeg fandme godt. det kan jeg også virkelig irritere mig, sådan noget der. Men det er fordi, det er bare sådan en måde, sådan der bare, du ved, vælge folk ned på, ikke? Ja, og der har jeg lige nogen, der, der ligger sig ret meget op at det der med at rette. Det der med, jeg hader dårlig kommunikation. Ja. For eksempel, jeg blev rigtig glad, fordi Philip ringede til mig for at sige, at han var forsinket i dag. Og det synes jeg, det er god kommunikation. Ja. Der siger du, hey, jeg er faktisk lige forsinket, og det gør du, når du ved, du er forsinket. Og sådan, fedt, det er god kommunikation. Når folk ikke kan finde ud af det, hvor sådan... Hvis ikke Philip havde sagt det sådan, men du har vist på et tidspunkt, du kom for sent, så sig det til mig, når du ved det. Altså, hvis folk ikke gør det, kan også være pisseirriterende. Og så i forlængelse af det, det med at rette, når folk er bedrevidende, eller bagkloge, det kan jeg slet heller ikke. Og jeg er det selv så tit, altså, hele tiden. Ja, men jeg havde andre det er også noget, der irriterer mig, det er, hvis man sådan, du ved, hvis man lige har haft en lortedag, og man, du ved, har lavet en fejl, for eksempel, lad os sige en eksamen, hvor man kom for sent i gang. Så folk, der siger sådan der, hvorfor er du også gået i gang så sent? Hvad skal man bruge bagklodskab til? Det kan du ikke bruge til noget som helst. Nej. Er det sådan, gør folk det for sådan, jeg kan sikkert også selv finde på det, men gør man det for at sådan ligesom at være sikker på, at personen godt ved, at de selv er en idiot? Altså, er det fordi, ved han godt, at han er en idiot? Eller sådan. Og ja, vi ved godt, at vi er en idiot. Det altså, ved man da som regel godt, at hvis man ser en gang, man har et problem, så ved man det, og det er tit det, der generer en, det er sådan det der med, at, hvorfor har jeg ikke gjort det? Ja.
Og man føler sig Og nu er så jeg ekstra fucked. meget dum, og det er sådan, jeg ved godt, jeg er dum. Hvorfor skal du også sige højlydt, at jeg er dum? Ja, jeg har brug for, at du siger... Ej, det var også ærgerligt. Ja, Ej, eller fuck, hvor du noget. ved, hjælper mig med sådan... Kom i gang med det, jeg nu skal have lagt det, ikke? Altså, jeg har brug for, at du... Ja. Bagklodskab for, er at du fucking trøster irriterende. mig. Det skal folk bare lade fucking, det- lade være med. Og nu siger jeg, fuck! Ja, min mor har faktisk sagt, at vi banner ret meget. Ja, undskyld. Hvad er det? Pauline. Undskyld, Pauline. Vi prøver at tale pænt. Nå, så har jeg også, når folk ikke kan holde aftaler eller ændre aftaler, altså det var også det, jeg lige sagde. Philip har det med at komme for sent, og han har faktisk, hjulpet mig. Altså, der var sidste år, der gik jeg til psykolog med, rent faktisk det med, at folk ikke... Det er fordi, jeg er sådan planlægger menneske. Du er kontrolfreak. Jeg er kontrolfreak, og det har jeg altid været på rigtig mange måder. Og da corona så skete, så var det der med, at man kunne ikke regne med en skid. Jeg blev fuldstændig smidt ud af min hverdag og min kontrol. Så jeg gik til psykolog omkring det, fordi jeg havde virkelig svært ved at finde ud af, hvordan jeg så kunne kontrollere ting. Og det fandt jeg ud af, det kan man ikke. Nej, man kan ikke. Og det hjalp mig rigtig meget, hun sagde sådan, men så du skal bare kontrollere, hvad du kan, og du kan ikke kontrollere andre. Nej, Så det er jeg blevet meget bedre til. For eksempel, at jeg ikke står og... Før i tiden kunne det være en total nedsmeltning for mig, at Philip sagde, at han kom 10 minutter for sent. Altså, så ville jeg slet ikke have lyst til at tage afsted. Ja. Og i dag så er jeg sådan, nå, er du det igen? Nå, fedt, super, jeg kommer også senere så. Altså, Ja. men jeg synes stadig, det er pisseirriterende. Men faktisk, ikke? Ja. Hvad fanden jeg vil sige med det der? Når folk kommer for sent. Eller laver om på aftaler. Hvad fanden var det nu? Det hjalp mig i hvert fald helt vildt meget at vide, at du kan ikke regne med nogen andre end dig selv. Nej, Altså, ja, det den er bare generelt nice, men det er måske også lidt mere bredt. Men det er fordi, nu bliver jeg lige filosofilip her igen. Fordi Hvad sagde du? Filosofilip? Filosofilip. Du kan aldrig nogensinde ændre på andre mennesker. Nej. Altså, hvis man hele tiden har det i hovedet, så skal du bare huske på, at alle andre føler også, at det de gør er rigtigt eller okay. Ja. Så sådan, det kan du ikke ændre. Men det er også, du vil blive vanvittig. Der er ingen grund til sådan der, at mindre det er en kæreste eller en partner, at sige til andre mennesker, hello, prøv lige at tænke over, hvad du gør. Sådan. Fordi affind dig med, at andre mennesker er nogle idioter. Ja. Men sådan der, det er stadig irriterende. Eller sorter dem fra. Regn med, at du ikke kan regne med Lad mig skælde folk ud, sorter folk fra, hvis de ikke... Altså, sådan er det. Ja. Ej, okay, det var også Nej, men jeg forstår. Nej, men du skal regne med, at du ikke kan regne med nogen. Altså, ja, man skal regne med, at du ikke kan regne med nogen, Ja, det... Og så må du tage den derfra. Ja. Og så må du vurdere, om du gider være i det, Præcis. hvis der er nogle ting, der er dårlige ved det. Gør op med dig selv. Er det noget, du vil kunne holde ud? Hvis ikke, så må du finde ud af det derfra. Ikke? Altså, der Er det er ikke godt råd? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg kan ikke helt finde ud af, om det her er min holdning, eller om det er bare en tanke. Fordi hvis det nu ramte et selv, sådan der, at Vi skal have en knap, der hedder Filosofilip. En filosofilip-knap. Nej, Filosofilip. Nej, det er godt. Det blev kaldt på efterskolen. Filosofilip. Faktisk er ham, min kammerat der. Fordi jeg tit, så sådan, okay, filosofilip. Sagde han sådan der. Filosofilip. Så sagde sådan, nej, hvad han snakker. Han minder lidt om Martin faktisk. Ja. Bare sådan mere Sjælland, eller fra Sjælland, ikke? Jo, fra Sjælland. Hvad hedder det? Sådan, dude. Nej, der er sådan, dude. Han er sådan, hvad nasal. Dude. Sådan der, filosofilip. Nej, jeg ved ikke, hvad han sagde. Det var sådan noget der. Ej, det synes jeg er god, Filosofilip. Ja. Men ja, det er nogle af de ting, der irriterer mig. Ja. Altså, og mange af mine venner gør det. Mange af de ting, der irriterer mig, gør jeg selv. Men det betyder... Det er selv den sætning igen. Det tror jeg ikke. Det er mange af de ting, som jeg... Undskyld, retter du mig? Jeg rettede dig ikke. Jeg tænkte bare sådan... Og afbrød du også? Ja, undskyld. Det kan jeg faktisk rettede du og afbrød mig? Og micromanagement. Nej, hvad hedder det? Mange af de ting gør mine venner, og mange af de ting, jeg også lige har nævnt, gør jeg selv. Men det betyder jo ikke, at jeg ikke kan være venner med dem. Det betyder bare, at det fucking irriterer mig, og I skal lade være. Altså, lad være. Fuck af, mand. Lad være. Ej, vi skal... Okay, seriøst for Paulines. Vi skal faktisk have en knap, der hedder... Paulines mor, skal jeg til at sige. Paulines mor. Det vil ikke give nogen mening. Vi skal have en Pauline-knap, som hedder, når sproget er grimt. Så... Okay, ja. Undskyld, Pauline. Er det Pauline eller Pauline? Pauline. P-A-U. Ja. P-A. P-A-U. Så det er Pauline. Pauline. Pauline, undskyld, knappe. Ja, jeg undskylder mange gange. Den knap skal vi have til næste gang. Fordi nu skal vi snakke over det. Ja. Okay, Sara. Ja. Har du alle dine?
Ja, der var lige, altså det der, når folk ikke spørger ind til mig i en samtale, for eksempel, så ved at de bare kan snakke om dem selv uafbrudt, det kan jeg også. Ja. Og når folk ikke kan styre deres følelser, og det lyder måske meget hårdt, nej, men hvis man for eksempel er i en diskussion, eller hvis der er sket noget dårligt, eller sådan noget, folk ikke kan have en pytknap, jeg tror, det er mere det, jeg mener. Ja. Hvis der er ting, der ikke kan ændres på, og folk stadig, du ved, flipper ud over det, så er sådan, du ved, det kan ødelægge hele min dag. Fordi jeg sådan, det påvirker også mig, at det påvirker dig. Det ja, det er rigtig godt. At folk ikke kan have en pytknap. Jeg tror, det er mest det, jeg mener. Ja. Men det er også... Jo, men det er også det. Men det er også det. Det tit sådan drama queens. Ja, og det kan selv være, det er slet ikke det. Ha' nu en pytknap, ikke? Men når jeg har den pytknap, så skal du også have den pytknap. Ja, det føler jeg også. Men jeg føler også virkelig, at jeg er blevet overbærende sådan med årene. For nu har jeg været meget nærtagende, ikke? Og så har jeg fundet ud af, altså, du ved, gået ind i mig selv og fundet ud af, Philip, du er nærtagende, der er det, du tror folk siger til dig, eller mener om dig, det er slet ikke rigtigt. Og så, du ved, nu er jeg bare blevet totalt sådan der, nu skal der virkelig meget til, for jeg bliver sur på folk, og siger, det er fandme ikke ordentligt, du tør at gøre sådan. Jamen, altså, der er lige en episode med en her forleden, fordi at han sagde, at han troede, vi skulle sommerhus, men så skulle vi ikke sommerhus. Mark. Det må jeg godt sige, Mark, fordi du er også ven. Hvad hedder det? Der blev jeg lidt sur. Ja. Men sådan, ellers så bliver jeg jo ikke sur. Over sådan... Nej, jeg synes, du har lang men det er fordi, jeg selv er så fucking uperfekt. Så sådan, jeg skal ikke ret på andre at sige, nej. Og jeg føler, jo mere overbærende jeg er, jo mere kan jeg også tillade mig, fordi sådan, jeg vil ikke selv blive sur. Nej, men... jeg ved det ikke. Men altså, jeg sidder med en liste her, så med 60 pet peeves, ikke? Ja, men jeg har også kigget på den liste. Nå, du har også kigget på den? Ja, men jeg fandt på min egen i stedet. Jamen, det tænkte jeg også. Det er også derfor, jeg tænker sådan, staring at someone's phone, for eksempel, ikke? Det er også fucking irriterende. Jamen, det er pisseirriterende. Det er det, du gør lige nu. Nej, men for eksempel, hvis man er på date. Nå, jeg troede, du mente... Okay, jeg troede, det var fordi... Det jeg læste den sammen, det var, hvis du er på date eller sidder ude med nogen, og du ved alle omkring dig på deres telefoner, og ikke gider være social med dig. Hvis andre kigger på din telefon. Ja, det er også irriterende. Det bryder man sig heller ikke om, da. Ej, faktisk, jeg har nogle gode venner, der godt kan lide at styre min Tinder, når vi er sammen. Det er også meget sjovt. Det må de godt. Standing too close to another person. Ej, der er altså nogen, der bare virkelig ikke forstår intimzonen. Man bare kan lugte deres ånd, den der... Jamen, intimzonen. Ja, netop. Du skal stå 1 meter for folk minimum. Okay, vi er mere vi er cirka 1 meter. Jo, men vores hoved er cirka 1 meter fra hinanden. Ja, det passer nok. Men du ved, allerede her er det jo fucking ubehageligt, ikke? Der er en brud. Ja, fucking brud. Der er en brud. Jeg sagde også fucking. Jeg skal ikke sige fucking. Okay, vi laver en bandekasse. Vi laver en bandekasse her i programmet, og du hørte det her først. Ja. Vi laver en bandekasse. Ej, det kunne meget fedt. Skal vi ikke have en bandekasse? Jo, så får vi råd til et eller andet på et tidspunkt. Det var faktisk ikke nogen dårlig idé. Nej, skal vi ned? Er det en 5'er, eller hvad hver gang man til et bandord? Det kan vi godt. Skal vi ikke det? Jo, det skal vi. Jeg laver den. Okay. Og så fra den resten af programmet, det er alligevel vildt, at det er vores eneste indkomst lige nu, det er en bandekasse. Ja. Vi lægger det op på Instagram, vores mange gange vi får bandet resten af det. Hvis I vil være med på at udrydde dårligt sprog, så kan I lægge en 5'er hver gang I banner i sidesporet bandekasse. Paulines bandekasse. Paulines bandekasse. Og vi donerer penge til Pauline. Det er Saras mor. Mor vil faktisk rigtig gerne have et strandhus. Ja. Eller sådan et sådan lille, du ved, skur ved vandet. Ja. Det skal hun have, synes jeg. Ja, det samler vi ind til mor. Okay. Jeg ved ikke, hvad det her er for nogle prikker, der, men der, det er den her, det. Vi går efter. Og så sætter vi streger. Så går Phil her, og Sarah her. Mor skal have badeskur. Mor skal have badeskur. Okay, cool. Nu bander vi ikke mere. Nej. Jeg kan godt tale pænt fra nu af. Men hvad var det, jeg lige sagde F-ordet til? Var det folks det der med intimzoner? Nå ja, folk skal respektere de der møg. Det må jeg godt sige. Ja. Intimzoner, det er super vigtigt. Også hvis folk går for sådan langsomt. Når folk de går så langsomt. Ja, det gør på gaden, og så går man bare der, og så hvis de er flere, og man bare ikke kan komme forbi. Ja, så bliver man nødt til at lave den der. Eller hvis folk lige præcis går så langsomt, at du ved, at du kommer lidt tæt på dem. Kender at du skal sænke farten. Folk går langsomt, og så du går meget op ad dem, ikke? Men så lige pludselig stopper de op. Du ved, så går man nærmest ind i dem, og sådan, det kan jeg heller ikke, det kan jeg ikke. Ej, det værste, det synes jeg, når de går et resttempo, men du egentlig går lidt mere rest, fordi du skal et eller andet. Sådan, så du kun lige akkurat går 0,001 km i timen. Så det er den der underlige, du nærmest går ved siden af dem, faktisk. Ja, præcis, du næsten følger dem sådan vildt langt.
Det har jeg, når jeg cykler, og så føler jeg, så skal jeg cykle det hurtigere, selvom jeg cykler i et godt tempo. De cykler åbenbart i samme tempo. Ja. Men så skal jeg cykle det hurtigere, for jeg gider ikke at cykle sammen med dem. Nej, det er det værste. Man gider ikke gå langsomt, for man skal jo nå noget. Jamen, jeg går altid langsomt, men det er mine korte ben, tror jeg. Okay, skal vi lige holde pause? Ja, jeg skal også tisse. Ja. Vi holder lige en pause, så her kommer... Vi har en podcast, den hedder Sidespor. Det er med Sarah og Philip, ja. Det er nemlig rigtigt. Det er nemlig rigtigt. Det er nemlig rigtigt. Og synes der... Hvad fanden var sluttet? Jeg ved ikke, om vi vil slutte med, det er også ligegyldigt. Men jeg synes faktisk... Noget af det, som jeg føler, der binder venner sammen, ikke? Ej, faktisk... Fordi jeg skulle til at snakke om hemmeligheder. Det er også noget, der binder folk sammen, ikke? Men en anden ting, der virkelig binder folk sammen, ikke? Det er det der med, at man hader at begge par. Hvor mange af dine venskaber er bygget... Jeg føler, mange af mine venskaber er bygget på, at man har et fælles had til noget. Det er også fordi, had er stærkere end kærlighed. Rigtig tit. Det er det? Hvorfor er det det? Det ved jeg ikke. Men det er det der... jeg kender det godt, fordi hvis jeg har set mig sur på en eller anden... Ja. Og du finder en, der også. Ja, og du ved, og så er der en, der siger, måske fra arbejde. Hvis jeg synes, en kollega er pisseirriterende, og så kommer der en, der siger til mig, fuck hende der, hun er mega irriterende. Og så hun er ikke. Og så kan vi stå og bonde over det. Ja. Ja. Det er fucking dårligt. Man burde jo bygge alle sine venskaber på alle de ting, man synes, der er fedt. Ja. Men man bygger det på... Det er jo kedeligt. Jamen, er det fordi, at så ved man, hvis man kan udelukke de ting, der er irriterende, så ved man så bare, at... Jeg vil sige, i folkeskolen fik jeg rigtig, rigtig mange venner på at du ved, jeg var fan af Justin Bieber og One Direction, ikke? Så det var en kærlighed, man bondede over. Ja. Men der har vi sikkert også været, du ved, børn og naive, og det var det. Og nu er det måske lidt mere had, vi går over i, det ved jeg ikke. Det er usundt at bygge sine venskaber på det. Jamen, jeg føler... meget sådan i folk, det der med, at ham der lærer, du fucking irriterende. Ja, så er det irriterende, så er man bare bitchet. Ja, man bitcher super negativ miljø. Bare det der med bare hade folk. Man skal faktisk generelt ikke... Hvis man ikke har noget pænt... Det der faktisk, den er god, den der, men man skal ikke... Hvis man ikke har noget pænt at sige, så skal man holde sin kæft. Ja. Så kan alle lide det. Fordi hvis du ikke siger... Hvis du ikke... Jeg føler også altid, det går galt i sådan nogle sociale kreds. Ja, undskyld. Det er fordi, jeg sad med en kuglepen. Nej, det er fordi, at jeg lige skal skrive ned, at du sagde, hold kæft. Ja. En 5'er lige der. Undskyld, lige der, Pauline. Din mor kommer bare til at tænke, ej. Nu er du med i programmet. Pauline. Saras mor. Hvad hedder det? Hvad hedder det? Hvad var det, jeg prøvede at sige? Jeg tror faktisk også, jeg bandede, da jeg brokkede mig. Ja. Det må vi lidt tilbage på, og så må vi sætte og så går den i 0. Hvad hedder det? Nej, så smider vi bare begge to 5 kroner ind. Så er vi 10 kroner nu. Ja. Det er godt. Nej, jeg føler ikke, at vi bygger... Eller jo, jeg forstår godt, hvad du mener med at bygge på had. Altså, der er rigtig meget... Men bygge venskaber på had, det tror jeg ikke, jeg har. Nej, det gør jeg ikke. Altså, det er ikke fordi, at jeg føler, at jeg har fået en ven, som jeg udelukkende snakker negative ting med om med. Ja. Men det er også det der med, at hvis du... Lige så snart du begynder at sige noget dårligt om nogen, så vælger du nogen fra, for du ved jo ikke, om den, du sidder og snakker... Det er det, man siger sådan, hvis der er nogen, der sidder og siger noget grimt til nogle andre, jamen så er chancen for, at de kan sidde og snakke med den person grimt. Hvis du sidder og har en ven, og I snakker om en fælles ven, dårligt den, så er chancen for, at den person snakker dårligt med den ven, er stor, fordi personen snakker dårligt om sine venner. Forstår du, hvad jeg mener? Jeg forstår godt, hvad du mener. Jeg har en lille lykkelig historie omkring det. Nå. Fordi at hende jeg lige har snakket om, som retter på folk, og som jeg gik i folkeskole med, og bla bla bla. Hende og jeg, vi er super gode veninder, og vi var på Roskilde Festival, og på derværende tidspunkt, der var jeg sammen med min ekskæreste, har jeg snakket om i episoden med kærlighed, tror jeg. Og hans ven havde jeg på det tidspunkt prøvet at sætte min folkeskoleveninde op med. Ja. Og han havde fået en kæreste i mellemtiden. Og jeg havde det rigtig svært ved, for jeg var egentlig også hans ven. Det var underligt drama. Det var så dramatisk dengang. Ham var jeg også venner med, så jeg tror, jeg var lidt jaloux over, at nu havde han en pige. Altså, jeg var ikke kæreste med, jeg var jo kæreste med min kæreste. Men det ved jeg ikke. Han gav opmærksomhed til en anden nu, ikke? Og jeg følte, vi var venner. Det var underligt. Jeg var barnlig og alt muligt. Så jeg var ikke særlig sød imod den kæreste. Og det har vi altså, der var totalt mega drama, også med min folkeskoleveninde der, og den nye kæreste, og mig, og den nye... Og det gik helt amok. Ja. Og så hættede hun mig op. Jeg tror, det var i 16. Skrev hun til mig, og var sådan, om vi ikke skulle ses. Ja. Og drikke en kop kaffe. Ja. Og vi havde været veninder lige siden. Det var dejligt. Ja, det var mega sjovt, ikke? Jo. Ja, så jeg er venner med min ekskærestes vens kæreste. Ja.
Det var... Tekniske problemer, ja. Men man skal bare lade være med at sige noget dårligt om andre mennesker, fordi hvis man siger noget dårligt om andre mennesker, så lige pludselig så er der nogen, der siger det videre, og så lige pludselig så er der nogen, man er i bad standing overfor. Så hvis du bare holder din kæft, og altid kun siger gode ting og positive ting, jamen så er der jo ikke... Sara din streg i Pauline bandekassen. Tak, Sara. Hvis man bare fortier, når der er noget, man er utilfreds med hos nogle andre mennesker. Du kan godt sige det til personen, hvis de bliver ved med dig, det er rigtig irriterende. Men hvis du bare fortier det, så bliver du ikke uvenner med den person, og så kan alle lide dig. Så kan den person også stadig lide dig, den som du egentlig synes er irriterende. Og det er jo altid en fordel. Citat af Philip. Citat af Philip. Jeg ved ikke, om det gav mening, da jeg sagde det. Det er også ligegyldigt. Vi stryger det ellers. Lyt til det igen, hvis der. Ja, lyt til det igen. Hele podcasten. Så er der sådan noget, Sara, med bedste venner. Ja. Har du en bedste ven, Sara? Men jeg synes, det er også det der problemet, som jeg sagde før eller tidligere i det her afsnit, så har jeg rigtig mange tætte venner og veninder, og venner, som jeg bruger til forskellige ting, hvis det giver mening. Altså, der veninder, bruger du dine venner? Jeg bruger dem, nej. Venner er ikke noget, jeg har, det er noget, jeg bruger. Har du set? Nej. Nej. men nej, altså som jeg snakker med om forskellige ting. Altså, så du ved, om den her person ved jeg, at jeg kan snakke om måske lidt mere personligt, eller den her ven ved, jeg kan holde på en hemmelighed, eller du ved, så jeg kan bruge dem til forskellige ting, uden at jeg bruger dem. Ja. Udnytte dem. Jeg udnytter kun mine dårlige venner. Men nej. Så jo, altså jeg har jo min veninde fra folkeskolen, jeg holder mega meget ved. Altså en af mine bedste veninder, og så har jeg jo mine roommates, eller der er en, hun er lige flyttet, men dem har jeg kendt i sjovt til siden gym. Ja. Også bedste veninder, vil jeg klassificere dem som. Så har jeg så min ekskærestes bedste vens kæreste, som jeg også er blevet super gode veninder med, altså også klassificeret som en af mine bedste veninder. Og så min ældste veninde, som er hende, jeg har kendt hele mit liv. Men kan du ikke se, hvad der er galt i det der med at sige bedste venner? Jo. Hvis jeg nu sagde til dig sådan, når jeg skal være sammen med min bedste veninde lige om lidt. Jo. Sådan, det er det samme som at sige, du er ikke min bedste veninde. Jamen, du var en af mine venner. Det er sjovt, fordi da jeg lige listet de her personer op, så er det sådan, jeg skal huske at sige, at de alle sammen er bedste veninder. Hvorfor skal de rangeres? Så er der nogen, der tror, at jeg kan lide dem mindre end de andre. Det er det. Ja. Fordi hvis man hele tiden skal nævne, at nogen er bedre end nogen andre. Fordi det bedste ven, det er ikke længste venskabsven. Eller sådan, du ved, man siger den bedste ven. Ja. Du siger, den er bedre end de andre venner. Ja. Det er jo en meget folkeskoleveninde. Så var man også hjerteveninder. Jeg rettede mig lige. Hjerteveninder og guldveninder. Ja. Og diamantveninder. Ej, det ved jeg ikke, om det hedder. Men det er simpelthen, det er bare noget højt, det der med at rangere sine venner. Skal man lade være med? Ej, kan du ikke også huske, det ved jeg ikke, om I drenge gjorde, men i folkeskolen var der også det der med at have veninderarmbånd. Og dem, man ikke gav veninderarmbånd, de var bare ikke venner. Jo, men det har vi ikke rigtig gjort. Okay. Nå, det er måske også bare, men sådan noget gjorde vi også. Der var jo en lang periode, hvor vi sagde bror til hinanden. Mine venner, sådan... Bror. Min bror. Hvad så, bror? Jamen, det gør jeg også. I stedet for hej min ven. Veninder. Bedste men det lyder også ned til hej min ven. Ej, det gør jeg også. Hej ven. Hej ven. Eller hej smukke, hej lækre. Okay, skud... Nej, det må jeg ikke sige. Ude på en arbejdsplads. Ja. På en arbejdsplads, jeg engang har arbejdet på. Hvad hedder det... Der var sådan nogen, man kunne gå op til at få hjælp en gang imellem. Altså HR? Og de havde... Nej. Det var bare sådan nogle mellemledere. Og så de havde det med at sige, hej ven. Eller sådan, hvad så ven? Jeg synes, det er så nedladende. Ej, men der skal også... Det er så nedladende. Det kommer an på, hvem der siger det. Prøv at høre her, ven. Ja. Det skal man ikke... Hvis vi ikke er venner, så skal man ikke sige hej ven. Nej, men det kommer an på, hvem der siger det, fordi der er også de der siger, hej skat. Hej skat. Hej skat. Skat. Du ved, de der piger, der snakker i telefonen sådan, skat. Det er slet ikke. Skat. Skat. Hej skat. Hej skat. Skatter. Ja, det ved jeg ikke, det kan jeg ikke. Jeg kan bare ikke det der ven. Jeg synes, det er vildt irriterende. Hej ven. Det er sådan ligesom en lille ven. Jeg synes, det ligger så tæt der. Det skriver jeg, men det skriver jeg til mine Men jeg gør det selv, tror jeg. Ja, fordi det smitter af. Men okay. Okay, ja. Jeg vil bare lige sige, hvis du har en bedste ven, lad være med at sige til andre, at det er din bedste ven. Hold det i hjertet. Hold det inde. Kan vi ikke bare sige venner og veninder? Ja.
Fordi der er ikke nogen grund til at markere over for nogle andre, at nogle andre venner. Altså, der er ikke nogen grund til, at du siger til nogen, det lyder som om, jeg taler, fordi jeg er blevet ked af, at nogle andre har sagt bedste venner. Men altså, lad være med at sige, at nogen er bedste venner, fordi det er bare en måde at sige, at den, du taler med, ikke er lige så god ven som din bedste ven. Slut. Ej, apropos det, ikke, fordi nu er der faktisk kommet lidt en ny titel. Altså, jeg snakkede med min roommate. Hvad? Hvad pokker er det? Hvad pokker er det? Jeg ved det. No. Jeg vil ikke have sagt, vi skal ikke bare... Hvad pokker er det? Nå, men det er, der er nogen, jeg kender, der lige er blevet gift, og så kommer mig og min roommate til at snakke om, hvem vil være vores... hvad det hedder? Dem, der... det hedder best man for mænd. Hvad det hedder? Det er brudpige. Du ved, hovedbrudpigen. Nu kan jeg ikke huske, det er der også noget, der hedder. Ja, der er jo brud... Altså, hende, der har styr på alt. Nå, der er altid en hovedbrudpige. Ja. Og det kommer vi til at snakke om. Og hun ville ikke have mig, vil jeg bare lige sige. Hun ville ikke have dig? Hun nævnte en anden veninde, og det er fint nok. Det burde være fint nok, men jeg var sådan, okay, så er vi ikke bedste veninder, åbenbart. Hvorfor skulle du gøre det? Maid of Honor hedder det på engelsk. Ja, okay. Ja, og det er fint nok, det skar bare lidt. Det må jeg ærligt indrømme. Så hun skal heller ikke være min Maid of Honor, kan jeg bare lige sige. Nej, det er det. Men det er klart, fordi man bliver såret, ikke? Altså, det er sådan... Jo. Hold op. Ej, jeg ved godt, hvem der skal være min. Ja. Så må I slås om det. Nej, du er min best man. Kan jeg godt være best man? Ja, du kan godt være best man. Det er mit bryllup. Ja. Jeg skal ikke giftes. Jeg har ikke engang en kæreste. Men du er best woman. Ej, må jeg være best woman? Kan man godt have det? Ja. Ja, i moderne. Det bestemmer du selv, jo. Det bestemmer det med selv. Det er dit bryllup. Og det er moderne. Jeg skal ikke have en best man. Det der totalt kønsdiskriminerende. Ja. Og sådan... ja. At sådan sige, at hvorfor skal man best man? Altså sådan, what? Okay. Tror lever vi i 1800-tallet? Ej, okay. Okay, vi stopper nu. Hvad hedder det? Ja, skal vi ikke egentlig bare lige hurtigt gå videre? Var det ikke sådan nogenlunde det, vi sagde? Bare lad være med at sige, at du er bedste venner. Bare lad være med det. Så er der noget med noget... Sarah. Ja. Har du nogensinde mødt en gammel ven, eller sådan noget på gaden? Jamen gud, det var det der, jeg skrev til dig her i går. Ja, ikke en gammel ven. Måske bare en, du kender. Det er måske ligegyldigt om det. Ja, det der med bekendte. En, du kender, som du... Ja. Nej, jeg har da også med, du ved, egentlig gode venner. Men det ved jeg ikke. Jeg tror godt, jeg ved, men det der, når man møder en på gaden, og man skal noget, eller så er man sammen med en anden veninde eller ven, eller et eller andet. Hvor man har en anden personlighed. Nej. Hvor man er en helt anden person. Man er bare et andet sted end... Jeg ved ikke, hvad det hedder. Du forstår godt, hvad jeg mener. Altså, jeg har prøvet det, hvor jeg går i byen sammen med en, og så kommer der en bekendt eller en ven gående, om du ved, man ved, man kender hinanden, som bliver nødt til at sige hej. Ja, så det der, hvordan har du... Jamen, jeg har det så, var det godt at høre, og det går stadig godt med, og ja, det går så godt med. Jeg skal også videre, når vi til det er altid det der. Men det gider jeg ikke, det der. Nej. Jeg er ked at sige, hvis jeg... jeg vil jo gerne, men jeg er bare ikke så god til at være... Jeg tror, jeg går meget og tænker, hov, der er en, der kender der. Vil den person sige hej til mig? Og sådan, hvis den person... Jeg tror bare, jeg tænker meget, hvis den person heller ikke rigtig gider at sige hej til mig, så gider jeg da ikke være den irriterende, der vælger at sige hej. Forstår du, hvad jeg mener? Men hvorfor ikke sige hej? Fordi jeg er bange, fordi jeg synes, det er irriterende at sige hej. Kan du så ikke bare vinke, og så kan de tage skridtet og sige, så vil jeg gerne hen til dig. Hvis ikke, så vinker de jo bare, så går de også videre. Ja, det er selvfølgelig ikke. Det kunne være en måde at gøre det på. Det kunne være en måde. Hvis bare det er tit sådan, at... ikke tit, men jeg synes, nogle gange man oplever bare, hov, der er en, jeg kender der. Og så... det er også så haft en skøjet dag, og man møder en eller anden, man ikke har set lang tid, og man føler måske lidt, man skal sige, nå, men jeg er her i dag, og sådan noget. Det går rigtig godt. Det er sådan og det bare ikke går godt, det er noget lort. En mini-reunion på en eller anden måde. Ja, og så skal man stå der, og... Hvorfor skal man også det, mand? Det er heller ikke fedt at møde nogen, man ikke har set lang tid, og så bare sige sådan, ja, det går egentlig af helvede, men altså, tak, du fik mig lige på en dårlig dag. Så er det lidt nemmere bare lige sådan tage telefonen ned og lade, som om man ikke har set personen. Jamen, jeg kender godt. Og prøv at høre, og det kan godt være, nogen, der sidder og bliver forarvet over, at jeg siger det ikke, fordi, og det kan være, der er nogle af mine bekendte eller venner, der siger, det er sådan, det er ikke møntet på nogen, det er bare, I kender jo godt selv. Lad nu være. Alle kender godt det her jo. Eller hvad hedder det? Det er en dårlig side, og det er noget, man skal arbejde på. Jeg skrev jo til dig i går, fordi at jeg går på min vej. Jeg er på vej hjem. Ja. På min vej. Min lejlighed, eller den ligger for enden af den vej. Så ser jeg en, som ligner min underviser, Mads. Men jeg er lidt i tvivl, fordi at Mads, det ligner ikke helt Mads. Mads plejer at være meget velsonjeret, han så stadig
godt ud. Kan man sige det om sin ja. Jamen, det gør han. Nå, hvad hedder det? Han har bare groet skægget og håret lidt. Så jeg blev lidt i tvivl. Er det Mads? Ja. Og den Mads, eller den, jeg tror er Mads, stiger bare på mig. Helt vildt. Så sådan, altså, stiger han, fordi jeg stiger? Eller hvad? Nå, jeg kommer lidt tættere på, og så kan jeg godt se, det er Mads, der står med sin kæreste og børn. Og jeg er sådan, hej Mads! Og han er sådan, hej! Og det er jo så, fordi han ikke kan huske, hvad jeg hedder, at han ikke siger mit navn, tænker men han er sådan, hvad laver du her? Og jeg er sådan, jeg bor her. Og jeg spørger, hvad laver du her? Gør han det? Nej, jeg bor der. Ja. Og jeg spørger, Mads, hvad laver du her? Han er sådan, han havde lige været til studenterreception, som man nu er her for tiden. Og så er jeg sådan, hvor hyggeligt. Og han er sådan, vi ses på et tidspunkt. Og jeg er sådan, og så er jeg sådan, farvel. Og så skal han samme vej, som jeg skal. Nej. Altså, og jeg har jo sagt, jeg bor men så går han så over på den modsatte side af fortovet. Så kan ikke gå med mig. Nej, hvor jeg kan. Det går bare parallelt. Der bliver jeg okay, så der har jeg råd til dig. Ja. Det der er rigtig godt, der ikke. Det er lige at tage sin telefon op. Hov, der er nogen, der ringer. Tager man lige op, og så lader man sådan noget snakke. Ja, det har jeg faktisk gjort. Har du gjort det? Ja, det har jeg. Det er faktisk meget sjovt. Det var, da jeg gik i gymnasiet, og jeg skulle altid der var altid herlangt hjem for mig. Jeg gik i Lyngby på HHX der, så det var, og så boede jeg i Lynge på det tidspunkt, som er der, hvor Drive-In-Bio ligger, hvis folk skulle være i tvivl. Det er op omkring Allerød, hvis man heller ikke ved det. Røvl, lige meget. Og så der er mega langt, og så den ene gang, så mødte jeg så en fra min gamle folkeskole, som jeg havde et rigtig anstrengende forhold til, da vi sluttede, fordi hun var lidt... Der havde været nogle stridigheder, hedder det? Ja. Vi har været uenige om nogle ting, som endte med, at vores daværende projektgruppe i Folkegarden gik i stykker. Eller jeg blev smidt ud, faktisk. Og det synes jeg var totalt uretfærdigt. Det synes jeg ikke, jeg lavede nok. Og så ville jeg ikke have, at de fik de ting, jeg havde lavet, og så blev de sure over det, og så lavede jeg en blog om dem, og så var jeg ved at blive smidt ud af skolen. Det var ikke så godt. Hold da op. Ja, det var ret vanvittigt, faktisk. Drama. Ja, det kan vi få en anden gang. Hvad hedder det? Jamen, det siger, jeg har været en møgung. Hvad hedder det? Ja, men så møder jeg hende. Og jeg gad bare ikke tale med hende. Og jeg kunne bare se sådan der. Og så kom hun hen til mig på et tidspunkt. Og så så var jeg bare sådan, okay, nu tager jeg telefonen op. Og så lavede jeg bare som om. Og så begyndte jeg bare at snakke. Du havde en hel samtale? Jeg havde en hel samtale, hvor jeg lød som om sådan, nej. Du ved, holdt pause. Og så, hvad sagde du igen? Skal jeg prøve at lave den her? Det er sådan her. Det var sådan her, jeg gjorde. Ja, hallo, det er Philip. Hej. Nå, det ved jeg ikke lige. Det tror jeg er mandag eller sådan noget, måske. Ja. Nå, sagde hun det? Det kan jeg da godt se, det har været rod. Ja. Nå. Ja, okay. Er det rigtigt? Nej, hvor vildt. Det var sådan, jeg gjorde, ikke det? Ej, hvor er du god, altså. Ja, det er meget god. Det var det faktisk ikke. Det var ikke en joke. Men, og det var en joke. Ja, bare spille det. Ej, det er jo bare at sige ja. Pause. Nej, pause. Pause, ja. Det ved jeg ikke helt. Pause. Jo, men det kan du bare sige til, når jeg har sagt pause. Jeg kan godt lide, at du gennemgår det, som om du ikke lige har demonstreret det. Ja, men det var bare lige igen. Hvad hedder det? Så det kan du bare gøre. Ej, det er ikke sådan noget. Ja, altså det der med at møde bekendte, man ikke normalt snakker med, og derfor er det bare underligt at forsere altså en samtale. Ja, og man begge ved, man skal videre, og man har ikke rigtig, du ved, men det er jo ens egen, altså i sidste ende, ikke, så er det jo ens egen usikkerhed. Det føler jeg. Altså hvis jeg sådan virkelig skal prøve at tænke mig om, ikke, så er det jo fordi, at jeg er bange for, at det bliver akavet. Og hvorfor er jeg bange for at blive akavet? Det er fordi, jeg føler, at jeg ikke har nok at byde på i den her samtale. Som gør, at det bliver, altså... Ja, at jeg føler, at det er sådan lidt ligegyldigt, at vi har den her samtale alligevel. Sådan, og hvad får jeg ud af den? Men egentlig skal man være den der overbærende. Og så handler det jo om, at jeg skal ikke være interesseret... Jeg skal være ligeglad med, hvad hun tænker mig. Jeg skal være interesseret i, hvad hun har at fortælle. Jeg skal være interesseret i, hvor er hun? Jeg skal jo ikke være uinteresseret. Det er jo det handler om. Det er derfor, det bliver akavet. Det er fordi, at jeg egentlig dybest set er fuldstændig uinteresseret i, hvor hun er i sit liv nu. Altså, det er det jo, ikke? Det handler jo bare om at være og sådan, hvorfor skulle hun... Og så tænker jeg også, hun er også fuldstændig ligeglad med, hvor jeg er henne i mit liv. Hun har også mere travlt med... 10 sekunder, så er det overstået. Ja, og hun står alligevel og tænker over, hvad hun skal fortælle mig, ikke? Så sådan... Hvis man skal undgå at synes noget akavet, så er det vel bare rent faktisk at være interesseret i andre mennesker, ikke? Jo. Og hvis ikke du lige magter det, så lav stuntet med telefonen. Ja. Ej, jeg synes faktisk, det er rigtig dårligt. Det er virkelig den dårlige side. Ej, jeg synes, det er en god flugt. Ja, det er det, men det er jo også et dårligt menneske. Det er jo en dårlig måde at være menneske på. Ja.
Vi skal jo blive meget bedre. Vi skal jo bare være sådan der, være overbærende og være sådan, okay, ej hvor fedt, jeg har mødt hende. Hvor det er sjovt at se hende. Hvor er hun henne i dag? Og så prøve at finde det spændende og interessante i, at man lige har mødt en, man ikke har set i lang tid, og hvor hun... Det kunne være, at man blev kærester. Nej, det er ikke... Nej, man må ikke bare virke interesseret. Sørg for, hun får en god oplevelse. Sørg for, at andre mennesker får en god oplevelse ved at snakke med dig. Ja. Det skader aldrig med en ven, med en ekstra ven. Og det her, det kan godt være, at det lyder som om, at okay, så er det sådan, jeg er, men det er det ikke. Altså, sådan, jeg vil gerne være, det er jo det rigtige. Man vil gerne være overskudsmennesket. Ja, man vil gerne være det. Fordi hvis man er sådan, så kan alle jo... Altså, så er sådan nogle mennesker, jeg godt kan lide. Hvor jeg kan mærke, at de er interesseret i mig. Så sådan skal jeg også selv være, ikke? Jo. Vær mod andre, som du vil have. De skal være mod dig. Filosofilip. Ej, vi mangler filosofilip. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge der. Nå, det er det. Jeg har ikke mere, tror jeg. Hemmeligheder. Ja, men... Jeg er fucking dårlig. Jeg var... Okay, jeg er blevet okay. Nej, jeg er ikke så god til det så. Det med hemmeligheder? Ja. Nej, det ved jeg godt. Hvad var det, der var jeg havde en periode, hvor jeg sagde til folk, at hvis de havde en hemmelighed, de skal ikke fortælle mig hemmeligheder. Nej, fordi jeg kan huske, der var et tidspunkt, hvor jeg fortalte dig en hemmelighed. Ja. Og du sådan, med det samme, jeg tror, det gik 2 dage, og sådan, ja, så har jeg haft fortalt videre. Nej, gud, hvad var det, det var med? Det var fordi, vi kender altså. Jørgen. Jeg har været sammen med Jørgen. Okay. Ja, okay, lad alle høre det. Ja, okay med det. Det havde jeg ikke tænkt mig. Det ved jeg ikke. Ellers så, okay, men så må vi censurere det. Så må vi censurere. Så må vi lade være med at være sammen med dig, som har en podcast. Jo. Nå, så må vi lige lave en biblet over navnet. Okay, okay. Okay, jeg har været sammen med en fælles Jørgen. Der hedder og det fortalte jeg til Philip. Og jeg tror, et par dage efter, sådan jeg har haft talt til alle. Og selvom det var en hemmelighed... Ej, okay, det er godt. Jeg havde fortalt det til nogen dage. Du havde fortalt det til nogen. I vores studie. I vores studie. Og så lavede du også, hvis vi drak sammen i vores studiegruppe eller sådan noget, og vi skulle spille Jeg har aldrig... så sagde du, jeg har aldrig været sammen med en fra studiet, eller sådan noget. Og så bliver jeg nødt til... Nej, jeg bliver ikke nødt til at drikke. Men det gør jeg, for jeg er en champ, og jeg lyver ikke, når jeg kan lade være. Ja, så Philip er ikke den bedste til at holde på hemmeligheder. Men jeg vil gerne blive bedre, jeg håber... Vi øver os. Vi øver, så hjælper mig meget med at øve mig. Hun fortæller mig mange hemmeligheder, som jeg så skal prøve. Ej, jeg synes, der er også nogle hemmeligheder, jeg godt kan holde. Altså, jeg er røvdårlig til at holde på hemmeligheder. Der er en hemmelighed, jeg godt kan holde, jo. Ja. Jamen, altså, du holder nogle af mine hemmeligheder. Jeg tror også, det er alvoren af det. Ja, præcis. Seriøsiteten er en hemmelighed. Ja. Hvis man virkelig er sådan, det skal du fandme ikke. Altså, så er man der jo også. Det er jeg jo også. Men ellers er jeg rimelig dårlig til at holde på hemmeligheder også. Det er også en venneting. Kan du det der? Man får videre en ven. Det her må du ikke se videre. Men man ved, at en anden ven vil synes, det her er mega nice. Så det bonder man over den hemmelighed, og så siger man videre til den anden ven, men du må ikke sige det videre. Ja. Og så holder man ekstra hemmeligheder for. Men der er også nogle, kender du ikke også dem der fortæller en, okay, det er den hemmelighed, du må ikke sige det til nogen, og så fortæller det et eller andet, hvor sådan, hvorfor skulle det være interessant for mig at sige det videre til nogen som helst? Sådan, det er jo en lorte, sorry, men det er en lorte historie, du lige har fortalt mig. Den klarer den rindtesten. Klarer den rindtesten, altså. Ja. Jamen, altså sådan, men jeg synes, jeg holder på hemmeligheder, men du ved, der er nogle ting, hvor det sådan... Det er ikke god nok til at være... Hvor det ikke rigtig er en hemmelighed, hvor det bare sådan... Det er lidt fjol. Den der med den fælles ven, ja. Var jo... det var jo meget sjovt, jo. Ja, det var meget sjovt. Og nu ved alle det, og nu er det bare en joke. Og fordi, det er også rart, fordi så har vi alle sammen... Det ved jeg kan godt lide, fordi han er jo vores fælles ven, og vi er en god gruppe. Sådan, at vi kan grine lidt af det sammen-agtigt, ikke? Altså, fordi der er jo ikke den... Ja, jeg ved det ikke. Det ser jo ikke mig, der skal vurdere det. Det er dig. Men jeg har også lidt dårligt. Nej, jeg mener bare, at det er jo kommet til et sted nu, hvor at vi bare snakker om det, når vi er sammen. Altså, gud ja, dengang vi var sammen. Ikke? Altså, ja, også den der med hende, der jeg havde spist pandekager med, jeg ikke ville kysse. Ja, det, også, det bliver lidt en joke. Den bliver det også drillet lidt hårdt med. Det er så sjovt. Og det, som jeg også har det vildt dårligt med. Selvom det ting, man har det sådan skidt med, kan vi godt grine af det. Det er jo også en venneting. Er der nogle gange noget, man kan blive drillet med, hvor du så ender med at tage det personligt, fordi man er blevet drillet med det så meget? Giver det mening? Ikke af jer. Okay. Men det har der helt sikkert været førhen. Ja. Jamen, det var der. Jeg kan faktisk huske, jeg havde en bytur en gang, der var enten fuldstændig åndssvagt, fordi at det var igen mig, der havde været super nærtagende, men de var bare virkelig stridet. Det var fordi, vi havde kørt med bussen fra der kører sådan en bus en gang i timen eller sådan noget fra Lyngge af, og så ind til Allerød, hvor man så kan tage S-toget til København, ikke? Standard. Ja, vi skulle i byen. Og så med i bussen, så var jeg sådan, hov, det der planteskolen, der ligger derinde.
Og det var ikke planteskolen, der lavede den, sagde de andre, men jeg følte bare virkelig, at den kørte forkert, den der bus der. Sådan, hvad foregår der? Hvor er vi henne? Det var fordi, det var virkelig mørkt, for jeg kunne ikke se det. Og der var lys inde i bussen, så du ved, så lavede den refleksion, så du kunne ikke rigtig se noget. Og jeg synes bare, det var der planteskolen, den kørte forkert vej, den her, ikke? Jeg blev bare ved med at sidde og sige, ikke? Og så begyndte de bare, og så kørte de der venner bare på mig sådan der, fordi det var det ikke. Altså, det var ikke planteskolen. Og så blev de bare ved med at fucking køre i det. Sådan streg. Blev de bare ved med at køre. Jeg har sikkert bandet før det også. Ja. Men så blev de bare ved med at køre i det sådan hele tiden. Ja, planteskolen. Og sådan hele tiden. Så er de bare, skal vi på planteskolen? Det var sådan noget rigtigt. Og så hele aftenen, sådan det er flere timer. Og så blev jeg bare så sur til sidst. Så kastede jeg en plastikflaske i hovedet på en af dem. Og det var faktisk virkelig tavligt, ikke? Men så begyndte det var det ikke. Jeg blev bare rigtig, rigtig strid. Jeg havde sagt til dem, nu holder I simpelthen. Altså. Det er også irriterende, når de ikke kan mærke den der grænse. Nej, men jeg havde sagt, nu er det ikke sjovt, men I kan se på mig. Jeg ikke synes, det er griner at være sammen med. Det er sådan, det var, du ved, jeg startede med selv at sidde og grine, men de blev bare ved, det er jo ikke sjovt, men det kan ikke blive ved med at være sjovt for pokker. Og det er også, undskyld, men det er også et tab, hvis du ikke er inde i det der. Fordi de andre synes, det er sjovt, så hvorfor... Du ved, jeg havde sagt, så venner, nu skal vi altså lige videre, ikke? Og jeg men man gider heller ikke at være den nederen person. Der... Nej, jeg gider ikke, men det var bare sådan, det var bare plat, det var ikke sjovt til sidst. Altså, det var sådan åndssvagt, ikke? Også fordi sådan, du ved, jeg kunne slet ikke have en almindelig samtale, der var ikke nogen af dem, der gad den snak, fordi de bare sad og havde gjort mig til ham, den dumme, mærkelige planteskoledrengen, ikke? Planteskoledrengen? Bare jeg sad sådan, hey, hvad så, et eller andet. Sådan, hvordan går det med det der planteskolen? Så til sidst sad jeg bare for mig selv og bare skulle høre planteskole hele tiden, ikke? Jeg kunne ikke få lov til at være med i nogen samtale, uden at der blev planteskolen involveret, ikke? Ej, det skal jeg huske. Det var virkelig, virkelig stridigt, ikke? Så det var så dumt at høre på, ikke? Så det var ikke sjovt, jeg kunne huske at tage hjem nærmest, ikke? Og så på et tidspunkt, så blev jeg bare irriteret, så kastede jeg bare sådan en flaske. Der er en, der hed Joachim, han var virkelig irriterende. Altså, han var ekstra god til det, ikke? Han var virkelig bare en flab, der har altid været virkelig god til at være flabet, ikke? Og du ved, irriterende. Sjov, virkelig sjov, hvis man ikke var den, det gik ud over, ikke? Ja, præcis. Så var han skide sjov. Ja, sådan streg. Skide er det bare nu. Ja, hold nu op. Jeg skal skide. Ja, men jeg tror, du kommer til at skylde flere 1000 kroner, hvis jeg... Ja, det tror jeg. Vi er allerede på 40 kroner. 20 kroner. Hvad hedder det? Nej, og så, du ved, det der... Planteskole, og så tog han en tom flaske. Der var ikke noget i. Kastede han hovedet på mig, ikke? Så begyndte han at bløde fra hovedet. Der. Og så blev han mega sur over sådan der. Du ved, jeg sad og prøvede at grine, fordi du ved, jeg kastede lidt hårdere, end jeg havde tænkt mig, ikke? Fordi jeg var lidt irriteret, så jeg kastede lidt hårdt, ikke? Du ved, det var lidt sådan lidt, lad være, så kastede den efter ham, ikke? Lad være, kastede den efter ham, men du ved, lad være, ikke? Jeg kastede lidt hårdere, end jeg lidt ret med. Og så blødte han bare sådan våget, ikke? Og så, du ved, og så var jeg sådan irriteret, ikke? For sådan der, fordi så var det sådan, hvad laver du? Så endte det med, at alle synes, jeg var en idiot. At jeg var en idiot også nu. Det har jeg også prøvet så mange gange. De lige sidder og mobbede mig vanvittigt meget, ikke? Og så bagefter synes jeg også, at jeg... Altså, et røvhul. Nu er det røvhul, sådan der, hvorfor gjorde det? Hvorfor gjorde du det? Sådan, og stadig, ikke? Og jeg var bare sådan der... Og så blev jeg jo... Og så tænkte jeg, det er mit snit til at være rigtig provokerende. Så var jeg sådan der... det er en plastikflaske. Hvad er der galt med dit hoved? Og sådan noget. Sådan noget åndssvagt noget, ikke? Og den endte bare helt væk den aften der. Jeg tror faktisk lidt... Altså, det snakkede faktisk ikke særlig godt med de der kammerater langt tid. Og så... Det er også en måde at slå op, som venner på. Det der, nej, det var det. De var bare irriterende. Det var dårligt. Ja. Det var sjovt, men det var... Jamen, det lyder som om, det var lidt... Ja, det var for meget, og jeg havde sgu sagt fra. Ja. Og så synes jeg bare, nu tager den her plastikflaske her, ikke? Kyler den, ja. Ja, du ved, det er sådan en Harbo-flaske. Kvickly Netto. Eller ikke Kvickly Netto. Ja. Det er bare sådan en lille halvanden liters. Eller ikke halv liters. Du ved, vildt blød plastik. Og så hans hoved bare... Det er bare fordi, du er så røvstærk. Det er også røvstærk. Ej, det var bare irriterende, mand. Har du, altså det noget af det, jeg hader allermest, og det kan man ikke, eller det kan jeg i hvert fald ikke altid gøre for, og jeg prøver altid at vende det til noget godt, men jeg elsker jo mine venner, og jeg vil dem alt det bedste, og jeg plejer at være rigtig glad på deres vegne, når noget godt sker, men nogle gange, så kan jeg godt blive jaloux. Ja, det kender man jo godt. Jamen, altså, hvad gør du galt? Nej, men du ved, jeg har ikke haft en kæreste i 6 år, så hvis nogen, du ved, får en kæreste eller sådan, eller altså, hvis de får et godt job. Er det mig, du sidder? Nej, det er det faktisk ikke, men jo, du har også fået en kæreste. Du ved, lige pludselig er der mange omkring mig, der får de ting, jeg også gerne vil. Har et job, får penge, får en indkomst, får, altså... Ja, det kender jeg rigtig godt. Og det der med, jeg er så glad på dine vegne, men hvorfor fuck skal det ikke for mig? Altså... Sådan en streg. Altså, kender du det? Ja. Og hvordan går man væk fra sådan noget? Det ved jeg. Altså, jeg vil så gerne bare have ren kærlighed til mine venner. Jo, men det er noget med at for det første altså... Og det har jeg altså også. Det vil jeg bare lige sige. Det er få eksempler, hvor det sker, hvor jeg sådan er de steder sådan... Det er okay. Jeg tror, det er helt menneskeligt, fordi det gør jeg sgu...
det kan jeg virkelig også godt. Ja, Jeg kan også godt sådan der. Men jeg tror, det første skridt, det er ligesom at være afklaret med det ene til selv. Jeg bliver lidt jaloux. Det her, det er et mig-problem. Ja, jamen, det er det. Ja. Fordi når du kan det, så er det også hurtigere nemt at sige pyt, og så bare... Fordi hvis du først lige har... Du ved, hvis du, mens det sker, mens der er nogen, der står og fortæller, kan mærke inden dig selv, det her sker, og du kan blive afklaret med det, tror jeg. Du kan sige til dig selv sådan der, nu kan jeg mærke, at jeg bliver sådan lidt... Så det er meget... Det er jo ikke en fed side. Og man ved, hvor ulækker man er, hvis man begynder at blive sådan, slap lige af, og sådan noget til sine venner, ikke? Man ved jo, hvor grimt det lyder, og hvis de gør det mod en. Så sådan, hvis man kan mærke det, så er det også nemmere at bare sige pyt, tror jeg. Så hvis man bare kan være afklaret med det, lige snart man kan mærke det, at nu begynder jeg at blive sådan lidt underlig over for det, nu begynder jeg at blive sådan lidt stridig, og sådan, så er det vel nemmere at sige pyt. Pyt. Det er jo det der med bare at sige pyt. Ja. Sådan der, hvor er det dejligt. Jeg får meget mere ud af at bare sige, hvor er det fedt for dig. Ja, og det gør jeg også. Jeg kan huske, det var bare... Men at sige det. Du må også gerne sige det. Jamen det har jeg også gjort. Det, jeg bliver faktisk jaloux. At du ved ikke på den der alvorlige måde. Nej. Grine lidt af men det, altså, sådan, der var et problem, hvor jeg tror, det var en af mine roommates lige havde fået kæreste, og de var bare rigtig meget sammen. Hvilket slet ikke er et problem. Og så begynder man alligevel at finde et problem i, at han er også irriterende. Nej, det var ikke så meget det, men at de var meget sammen i lejligheden, og skulle være meget sammen, når de også var i lejligheden. Så jeg havde lidt problem med at være der, fordi jeg kunne mærke, at det irriterede mig. Jeg tror, men det er jo hele tiden er du sikker på, det er fordi, at hun har fået, altså at din roomie har fået en kæreste, eller tror du, altså er du sikker på, det du bliver jaloux over, det er ikke bare fordi, det faktisk bare er super irriterende, når det er der, du bor, at der så er en, du lige skal være ekstra. Du ved, at du skal... Altså nej, jeg fik fordi det er jo din base. Og lige pludselig render et eller andet fremmed dude rundt, der egentlig ikke har noget med dig at gøre. Nej, jeg fik det afklaret med mig selv, og jeg også snakket med hende om det. Det var min roommate Louise, som havde fået en ny kæreste, og jeg havde bare svært ved at være i det. Ja. Altså fordi, at de var super kærlige over for hinanden, og jeg fandt jo ud af, at det er fordi, det er også noget, jeg gerne vil have. Så det der med, at jeg hele tiden skulle have et spejl, der viser mig, at det er alt det, jeg ikke har. Det har de lige nu, ikke? Ja. Så det snakker også med dem om, fordi det ødelagde, men det gik lidt ud over vores venskab, fordi at jeg gik egentlig rundt og var irriteret hele tiden, ikke? Hver gang, at de var der. Og så til sidst var jeg sådan, hey Lul, jeg tror egentlig, jeg har fundet ud af, hvad der er galt. Jeg er pisse jaloux, eller det her vil jeg også så gerne, og det er super ked af, at jeg er gået ud over dig. Ja. Og det vil jeg arbejde på, ikke? Og der har ikke været noget siden, og han er en pisse nice person, og vi har det også godt sammen, altså ham og mig. Og det er sådan noget, hvad? Det er bare Philip, der smiler. Ja, du er så sød, så. Nå, hvor du sød. Du er min gode ven. Ja. Men nej, så jeg synes bare, det er irriterende, når man så får den der jalousifølelse, fordi jeg vil så gerne være der for mine venner, og det sådan noget kan nogle gange ødelægge det. Ja, det er det. Jamen, det er det, ikke? Ja, det kender jeg godt. Jeg tror også, jeg har personligt brændt mange broer på det der. Det har jeg altså bare, tror jeg. Og fordi, jeg tror faktisk rigtig mange, at de bruger, altså, jeg tror også det første, nu jeg sådan er klar til rigtigt at have venner, det lyder totalt åndssvagt at sige, ikke? Altså sådan her, de senere år, hedder det. Ja. De seneste par år. Ja. Fordi at, går man tilbage til dengang jeg gik i gym og sådan noget, jeg havde aldrig haft en kæreste, og sådan, jeg havde ikke... Og de andre, de var bare hele tiden ud, og jeg var ikke særlig god til at gå ud og score piger og sådan noget. Jeg var sådan lidt i skyggen af de der drenge, jeg var sammen med, og sådan lidt, ikke? Altså sådan... Og jeg var bare ikke god til det, jeg kunne ikke forstå, hvorfor jeg ikke var god til, fordi jeg var ikke en grim fyr og sådan noget. Jeg var bare usikker, simpelthen så usikker, så jeg turde ikke gå ud og gøre noget. Og den lægge an på nogen og sådan noget, fordi jeg vidste ikke lige, hvordan man gjorde og sådan nogle ting der. Og drengene, de troede, jeg havde styr på det, men det havde jeg jo ikke, så jeg selvfølgelig også, at jeg skulle opretholde en anden form for, at jeg vidste, hvad jeg lavede og sådan noget, ikke? For det gjorde jeg overhovedet ikke. Så sådan... Hvad var det, jeg prøvede at sige? Men så det kunne jeg også blive rigtig... Det kunne jeg godt blive sådan meget sådan... Så du sådan... Følte mig underlig og sådan... Nu var det irriterende alle de andre og sådan... Også fordi min kammerat var jo fucking... Sæt en streg. Mine kammerater er jo nogle totalt dårlige... Altså okay, der må godt sige fuckboys. Det er Hvad hedder det? De er jo sådan nogle players. Fuckboys. Det skal ikke have en streg. Nej, det skal ikke. Hvad hedder det? Det var det der virkelig tavlefinder pin. Jeg kunne være meget bedre. Det var sådan agtigt, jeg havde det lidt, ikke? Sådan, når man går sammen med sådan nogle typer. Men så må man jo bare tage sig sammen, jo. Men altså, alting handler om at sådan finde ud af sig selv, for du kan ikke ændre på andre mennesker. Altså, du kan kun ændre, hvordan du håndterer andre menneskers adfærd. Du kan ikke ændre andre folks adfærd. Altså, det kan du godt, du kan prøve, men det er virkelig svært. Det er meget nemmere at arbejde med ens egen
håndtering af andres adfærd. Ja, og det er tilbage til igen det der med min psykolog, der sagde, du kan ikke kontrollere andre, du kan kun kontrollere dig selv. Ja. Så det er jo hele tiden noget med, når man kan jo altid arbejde med sig selv, mand. Man kan jo hele tiden sådan, at hvis du bliver sur over noget, du kan godt arbejde på, at du ikke bliver sur over det. Ja, helt 100. Og det er jo egentlig det, man gerne vil have. Du er følelsen af at være sur, eller følelsen af at være jaloux, der ikke er fed. Det er jo ikke det, at de gør det. Det er jo den følelse, du får. Og det kan du godt arbejde på selv. Det behøver du ikke sådan, have andre mennesker til at lave ting. Jeg tror også, det er, når det går ind og bliver, at du kan mærke, at det er noget, du mangler, eller det er en mangel ved dig selv. Det er noget, du ikke kan lide ved dig selv, som de andre kan finde ud af. Giver det mening? Og det er jo pisse irriterende, at hele tiden at kunne se det. Så må man få den side. Så må man finde ud af, hvad skal der til, for at jeg kan eller bare acceptere, det har jeg ikke lige nu, men det er sgu okay, de andre har det. Ja. Sæt en streg, du sagde sgu. Ej, nu sagde jeg det også. Vi laver en lille pose, så lægger vi den op på Instagram, og så går vi over og så laver vi en Instagram-video, hvor vi giver din mor den. Ja, sådan en kæmpe check. Her, der er 5, 10, 15, 20, 25. Vi har allerede 50 kroner til det sommerhus. Ja, og jeg vil bare lige sige, det er jo kun halvdelen af podcasten, at vi har talt. Ja. Jeg vil bare lige sige, altså all in all, der synes jeg, at du jeg er din ven. Jeg skal til... det undskyld! Corona-plasteret! Undskyld! Vaccineplasteret. Nej, at du er en rigtig god ven, Phil. I lige måde, så. Jeg skulle lige til at slå mig igen. Ja, jeg skulle faktisk lige til at slå igen. I lige måde. Og sådan bliver man... Yeah. Det klipper vi ud. Ja. Hvad hedder det? Ja. Jamen, du er også en rigtig god ven, så det er sgu dejligt, at vi har nogle venner. Ja. Og du er min best man. Ja, du behøver ikke at sige det igen. Der. Så. Jeg tror folk, vi kysser. Jeg er også den der, kan du huske i piloten, der hvor vi snakker om, hvor jeg siger, nu tager jeg Sara på brystet. Altså, ej, du skal ikke vise mig dine diller. Jeg har lagt videoen ud, og så siger jeg, I kan bare gøre det til på YouTube, hvor I kan se, at jeg faktisk gør det. Sådan der. Ej, det er jo sjovt. Okay. Ja, hvis du også er vores gode ven, så skal du gå ind og like Sidesporet. Det koster ikke noget? Nej, Sidesporet Podcast på Instagram hedder vi, og vi hedder det samme på Facebook. Og du kan finde os på Spotify og Apple Podcast og rigtig mange andre podcasts-apps. Yes. Så hvis du gider være en real bro, så gør du lige det. Yes. Og udover det, så må jeg ellers bare have en rigtig, rigtig god uge, til vi snakkes. Til vi snakkes igen på næste tirsdag. Hvor vi taler om Hallelujah. Ja. Fordi jeg ved det ikke endnu. Nej, det finder vi. Det bliver overhovedet... Nej, det er kærlighed. Nej, det er det ikke. Det er lige meget klip. Det har vi snakket om. Jamen, vi ses. Vi ses. Hej. Sidesporet med Philip André og Sara Puzzo.